God aften, og velkommen til Face of Individuals 2021. Du er stemplet ind, du har fundet livestream-linket. Stort tillykke. Hvis du nu sidder og tænker, der er måske nogle andre, der også godt kunne tænke sig at se det her, så skynd dig at dele linket ud, sådan så at de kan nå at komme med, inden konkurrencen går i gang. Men velkommen til dig, velkommen til jer. Mit navn det er Jesper Bertelsen, og jeg har taget to kammerater med i studiet. Jeg har Henrik Jacobsen. Yes. Og jeg har Rasmus Bæk. Yep. I er ikke blevet sådan briefet i mega god tid, kan jeg godt sige. Ej. Men vi er klar. Men I er totalt klar. Ja. I ved mega meget om gymnastik. Ja. Og vi ved mega meget om at snakke. I ved mega meget om at snakke. Ja. Du har trænet rigtig meget gymnastik. Jeg har faktisk du har også lavet lidt selv. Jeg har trænet i flere år op til det her. Altså mit OSO-projekt på efterskolen, det handlede om at være sådan kommentator. Nå? Så det her, det er faktisk så tæt på det på et peak. Det er journalistdrømmen, der bliver udlevet. Ja, det er det faktisk. Du kan ringe til din mor bagefter og sige... Ja, det har jeg glemt. Mom, I made it. Ja. Ja. Nå, men så også stort tillykke til dig, Henrik, fordi ja, du ligesom har fået opfyldt din drøm. Vi skal i gang med konkurrencen. Der går sådan cirka 10 minutter, 9 minutter. Inden vi sådan begynder at fortælle lidt mere omkring sådan hvad der skal ske og hvem der skal være med, så har vi haft nogle partnere, nogle samarbejdspartnere, som har hjulpet mega meget, og skal vi ikke lige få dem præsenteret? Pisse unikt elevhold, det her. Det er så svært at beskrive. Det har været det fedeste år nogensinde. Det har været pissegod. Super fed. En oplevelse for livet. En fest med
Hvad glæder du dig allermest til i aften? Jamen, jeg glæder mig til at dyrke og nyde, at vi endelig kan stå her igen. Og se, nu kan jeg desværre ikke selv være med, men så i hvert fald se det herfra, og så bare være her. Og se nogle enormt sindssyge spring. Ja. Det glæder jeg mig virkelig også til. Ja. Det har været, altså det har... Jeg kørte jo i bil herop lige på det tidspunkt, hvor pressemødet var. Ja. Og det var jo meget sådan make or break, og så sidenhen, så har det også lidt været sådan den der med, okay, når de ikke har meldt noget ud, så må vi i hvert fald godt køre i aften. Ja. Og nu har de så sagt, at restriktionerne gælder fra søndag af, så vi kan jo sådan med al respekt for pandemien og så videre, så kan vi i hvert fald også godt sige, at hold kæft, hvor er det fedt, at vi lige kan nå at få den her fede gymnastikoplevelse, som vi også bare har savnet. Ja, det må man sige. Altså, jeg sidder jo sådan til dagligt og bruger rigtig meget tid på at planlægge og arrangere de her events, og det har godt nok været der har godt nok været tørke i lang tid. Ja. Og vi har godt nok lagt rigtig rigtig mange planer, som er blevet ændret og ændret og ændret og aflyst. Og det har været meget spændende de seneste 14 dage. Og det er jo klart, at med alle de her nye stigende smittetal og sådan noget, at vi skal jo tage det vildt seriøst, og vi bliver nødt til at forholde os til alle de regler og retningslinjer, der bliver udstedt. Jeg vil sige, sådan de sidste 14 dage har handlet mere omkring sådan, hvordan er det, at vi får skabt nogle sådan trygge rammer, ja, som folk kan være i, og hvor folk de kan komme ind og sætte sig ned og ikke føle, at de sidder som sild i en tønde og føler sig utrygge. Så det har handlet rigtig meget om det. Og så har det selvfølgelig også handlet rigtig meget om gymnastik. Men personligt, der er jeg også helt vildt glad for, at vi står her. Og at vi om 5 minutter skal se fed gymnastik. Ja. Og man kan sige, noget af det, vi skal se, det er en individuel konkurrence. Vi har 12 gymnaster, som skal ud på scenen og kæmpe hver deres kamp. De skal igennem 1, 2, 3, 4, 5 discipliner. Og efter de to første, så begynder vi sådan at skille gymnaster ud. Så der til sidst i finalen på den legendariske 12,5x12,5 kommer til at stå 4 mand i hver deres hjørne, hvor de skal kæmpe om sejren, æren og
en check på 20.000 kroner. Og Rasmus, du du var her ikke sidste år af gode grunde, fordi der var alt aflyst. Ja, men forrige år, der afviklede vi Face-Off Individuals for første gang. Og du var klar. Ja, jeg var fandme klar. Og du vandt? Det gør jeg, ja. Kan du ikke prøve sådan at fortælle lidt omkring, sådan, hvordan det var at være en del af det cirkus der? Vi vidste jo ikke rigtigt, hvad det var. Vi vidste, hvad crew var. Men nu skulle man jo lige pludselig stå der selv, og man kunne ikke gemme sig bag nogen, der kunne lave noget fedt. Eller det afhang ligesom, alting afhang af dig. Så man skulle virkelig, jeg kan huske, jeg sad sammen med Adam, og så sad vi ligesom og lagde en plan for, okay, jeg skal igennem 20 omgange, hvis jeg når hele vejen. Så jeg sad, vi startede på banen og forberedte, okay, men jeg kan lave det her, det her, det her. Og det var også vigtigt, at jeg ikke fik vist det ypperste af det ypperste, jeg kunne, hvis det var, at jeg potentielt kom i finalen. Så der var sygt meget taktik, eller det valgte vi i hvert fald at give det, sådan så at man kom forberedt i stedet for at mange gange til crew. Og det, der også har været en stor del af Face-Off, det var, at jamen, nu er man færdig med konkurrencerne, og så var det fandme bare Face-Off. Mm. Så det var en helt anden tilgang, jeg havde til individuals, end det var til crew. Ja. Sådan tror jeg, at man... Ja. Jeg kan sige, at der er mange ting, der sådan går igen. Ja. Fra sidste gang, vi lavede konkurrencen. Der er mange discipliner, der ligner hinanden. Det gør de, fordi at det var os, der oplevede individual sidste loco. År. Fin oplevelse. Det var en, det var en, der sådan kunne mærke sådan helt ind i maven. Det kunne man også på gulvet. Ja, det kunne man også på gulvet. Ja, det var ikke svært. Nej. Nej. Noget af det, vi sådan har ændret en lille smule, som er vigtigt for alle jer, der sidder herude og vide, det er sådan, at reglementet, det er sat op sådan, så at, det gjorde vi også sidste år, men hver gang, at der er kørt en disciplin, så bliver der fundet en vinder. Vinderen får 12 point, nummer 2 får 11 point, nummer 3 får 10 point, og så kører den ellers bare ned herfra. Sådan kører alle disciplinerne lige ind til finalen. Og her, der kommer vi til at tage den total karakter, som hver gymnast har fået. Så kommer vi til lige at skære den midt over, dividere den med 2, og så tager man de point med ind i finalen. Sådan så at der virkelig også i løbet af de første 4 discipliner er et at være god incitament for at gøre det rigtig, rigtig godt. Ja. Og det er noget af det personligt, glæder jeg mig rigtig meget til at se, hvordan gymnasterne, hvordan de ligger deres taktik. Mm. Fordi det ikke længere handler om, og hvad kan man sige, undgå spærregrænsen. Nej, lige præcis. Ja. Altså man skal jo virkelig, det bliver virkelig taktisk. Ja. Altså man skal virkelig, fordi de alle sammen har nogle forser, og nogle af dem har nogle svagheder. Så det handler jo om at måske lige buffe den lidt op der, hvor man er god, sådan så at man har råd til at kunne miste nogle point. Mm. Der hvor man ikke er så stærk. Nej. Jeg kan se, at der er en stor timer her i hallen. Jeg ved ikke, om I kan se den derhjemme i stuerne. Det kan I nok ikke. Men timeren, den siger 25 sekunder lige nu. Og det er sådan, at Face-Off plejer at gå i gang med et eller andet. Ja. Det kan være noget musik, det kan være noget et eller andet. Og skal vi ikke bare sige, at vi siger 5, 4, 3, 2, 1. Velkommen. Det var bare
Ham kender vi, ham der? Ja. Faktisk kendt ham i 23 år. Jesper fik faktisk slet ikke spurgt af, hvad du brugte din pengepræmie til i byen. Er det rigtigt? Nej, stort set. Jeg er sikker på, at du havde sådan indfriet dit realkreditlån, eller... Købte bare gået ned i banken og sagt det. Ja. Lad mig købe et hus. Ja. Yes! Hvor helt kuldegysninger. Ja, det gør vi også. Ja. Det er også en overordentlig flot konferencier vært, vi har herude. Altså, det er den rigtige beslutning, at vi står for lyden, ja, ja. Og så står han sådan for ja. Det visuelle, og sådan det ansigtet udadtil. Man kan sige, Malle, han har jo han har stået på den der scene der en del gange. Ja. Jeg kan tydeligt huske første gang. Man kan godt mærke på hans stemme, han var nervøs inde i SG ja. Der. Ja. Han er en rigtig minister. Ja. Og nu kan vi se, nu kommer vi simpelthen og gymnasterne og gymnasterne. Ja. Henrik, kan du ikke prøve at fortælle, hvem det er, der kommer op på scenen nu? Først så vi Johannes Sømod, som er en meget, meget lang gut fra Svendborg af. Og han går så over og giver en high five til Mads Rytter, som også er en Gellerup Sønder fyr, som går på Olderup nu her. Ja. Så skal vi videre til Norge, hvor vi har Jeppe Krog fra Drammen af, en teamgymnast. Så kommer der en tumbler, Rasmus. Ja, det er Mads Lykke, oprindeligt fra UGF af, er flyttet til Silkeborg og træner lige nu. Så har vi Didrik Frøberg. Han er også en mand, der har været med mange gange efterhånden. Eller et par gange i hvert fald. Måske en alderspræsident også. Ja, det kunne han godt være. Alt efter, hvordan det lige... Tom Killick, Britte, teamgymmer. Han roterer hurtigt. Og stiftede bekendtskab med en luftbane for første gang i går. Ja. Det her, det er sådan lidt en publikumsdarling, tror jeg. Mathias Morsing, en rigtig skruemand. Hun er godt der en af favoritterne. Med farvet hår i dagens anledning. Ja. Og Sondre kan vi jo godt kalde en trompet-specialist. Okay. Ja. Okay. Skal vi bare fortsætte, eller hvad? Ja. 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 David Erbs. Det er jo en klubkammerat. En powertumbler. En powertumbler, ja. Med face-off-tatovering. Ja. Også en gymnast med mange idéer. Ja, det er, han er kreativ. Det er en unge her, Lindholmer. Ham kan man også godt glæde sig til at se. Det er nok favoritten. En af dem. En af favoritterne. Ja. Det er det navn, jeg har hørt flest gange, når jeg har spurgt, hvem vinder i aften. Ja. Det er Magnus Lindholm. Ja. Har han ikke lige været han ikke lige hjemme fra et VM? Jo, han har lige været til VM i Azerbaijan. Sammen med Faiz Johannes, som også er med i Individuals. Det lange hyl. Og Martin Abelgaard og Adam Schaff. Jeg kan se, at Adam, han sidder oppe i dommerbordet i dag. Ja. Og så går vi på dommerne. Rasmus, kan du ikke... Jo, det var Johanne Nørby. Det er også en tumbler, der har været i gamet i over et årti. Danmarks dygtigste kvindelige tumbler. Så har vi en idrætsgymnast. Danmarks mest vindende. Han har vundet indtil nu her i hvert fald. Sygt mange medaljer. Ja. Også en musikalsk connoisseur. Der fik han har sit eget lille studie. Han fik lige en lille stikpille der, Adam, for ikke at være med. Men,
Det er også fordi, at han, altså sådan, han har lige vist, at han godt, ja, måske godt kunne have sprunget et år mere. Ja. Ja. Som jo lige er blevet far. Ja. Og i aften kan vi jo også godt se beviser på, at man kan sagtens forplante sig. Ja. Og stadigvæk være dygtig til at lave gymnastik. Ja, det kan man. Ja. Ja, jamen det er fint. Ja. Overdommeren, han blev lige præsenteret. Jakob Snodal. Ja. Også en erfaren herre, må man sige. En mand af sine meninger mål. Ja. Og jeg er i hvert fald meget tryg ved at have ham som overdommer, fordi jeg ved, han kan, han kan tage en beslutning. Han, han skal nok styre slagets gang, når det kommer til Er på ingen måde bange for at skære igennem. Nej, det er han ikke. Han har en høj og tydelig stemme i hvert fald. Ja, det må man sige. Det må man sige. Lige nu, der er vi i gang med at, at bygge sådan lidt en stemning op. Vi skal tage i gang med første disciplin. Og kan vi ikke godt bare sådan 20 start lidt? Jo. Den første disciplin, som vi skal... som vi skal i gang med. Den hedder Tumbling XXX. Triple X. Hvad skal vi kalde den? Tumbling Triple X. Tumbling Triple X. Det er en disciplin på en 20 meter bane med lidt tilløb foran. Alle det er jo faktisk 25 meter. Den er 25 meter. Ja, fordi det er lige blevet upgraded. Ja. Vi kan håbe på, at de også måske tager den i brug. Ja. Alle gymnaster, de får tre spring. De tre spring, de er ligesom sådan i hver deres sådan tematiserede runde. Ja. Den første runde, den hedder, den kalder vi for The Combo. Her, der skal alle gymnaster lave en springkombination på minimum 5 spring. Ellers så får de så mange point her. Anden runde, den hedder Tornado. Her der skal alle gymnaster, de skal lave en springkombination, hvor at de minimum har en skrue i 2 af springene. Ja. Ja. Og så har vi en tredje runde, der hedder Maximum Effort. Og her der tror jeg, at der bliver lagt op til, at man laver en stor kanon. Ja, det kan godt blive ulækkert. Yes. Og inden vi sådan går videre, så skal vi lige prøve at se en lille video. Yes, vi er tilbage. Og jeg kan se, at der er blevet sådan lidt mere lys i hallen, og det betyder, at drengene de skal til at springe. Inden vi sådan for alvor går i gang med den her Tumbling XXX, så får alle gymnasterne de får lige muligheden for lige at mærke banen en enkelt gang. Ja. Og det kunne måske også lige være sådan en mulighed for os til sådan endnu en gang sådan lige at nævne, sådan, hvem er det egentlig lige, vi ser her. Vi har jo holdt øje med dem. De har varmet op lidt inden, også heroppe på scenen. Ja. Og der blev også lagt op til nogle ret hissige sager. Og der er både noget med, der er både nogle powertumbler, som kan vise lidt af det, som de normalt øver sig på. Og så er der også nogen, som har drysset lidt kreativitet ind i forhold til, hvad der ellers er tilladt i de, skal vi kalde dem, de traditionelle konkurrencer. Ja, det er... Og i forlængelse af det, så kan man måske sige, sådan de her 5 dommere, de har et ret sådan tyndt reglement i forhold til, hvad de skal bedømme ud fra. Ja, det er meget subjektivt. Det er meget subjektivt. Ja. Der er med vilje valgt 5 dommere med hver deres baggrund. Vi har en redskabsgymnast, vi har en powertumbler, vi har nogen, der har lavet team gym, vi har nogen, der har lavet powertumbler. Vi har sådan et godt sådan bredt udsnit. Og dommerne, de får egentlig lov til sådan lidt selv at, hvad kan man sige, mærke efter i maven. Og tænke sådan, er det her,
et spring, som skal have en høj karakter, eller er det et spring, der skal have en lav karakter? Ja. Det vi måske også kan nævne, det er, at overdommeren Jakob Snodal, han har en ekstra magt. Og hvis det er sådan, at han ser et spring, som bliver udført sådan uforsvarligt, så har han ligesom mandat til at gå ind og sige, det her spring her, det skal have 0 point. Ja. Man kan måske lige nævne, at Lasse Pihl var egentlig planlagt at skulle være med. Ja. Men fik lige en fiber i opvarmning, og er desværre ikke med. Men vi skal til at i gang. Ja. Vi skal have den første gymnast på banen. Og jeg kan se, at det er lange hyl. Det er Johannes Sømod. Den største bukkebruse. Ikke engang den længste. Nej. I familien. Og det er jo til den her runde, der hedder kombinationen. Der bliver lavet en dobbelt strak til en lukket trippel. Med en Barani foran. Ikke et arabspring. Jeg tror, han har lidt nervøse ben. Det er jo første gang, Johannes han er med til face-off. Har været spurgt et par gange faktisk, men har været uheldig og været skadet. Så han skal lige have rystet nerven af. Ja. Og kravet for den her runde, det er altså 5 spring. Ja. 5 spring. Der skal kombineres. Minimum 5 spring. Mads Rytter på banen. Så er det Mads Rytter. Dobbelt strakt. Der kommer også en dobbelt strakt. Det springer meget tæt. Det springer lidt meget tæt, ja. Det kører lidt langt. Og man kan også se, at dommerne, de er ikke sådan helt tilfredse med de 2 første spring. Jeg tror faktisk ikke, jeg har set så lave karakter. Nej. Men vi skal lige i gang. Ja. Det er 2 år siden, vi har stået her. Ja. Og der er lige måske lidt, der skal støves af. Nu kommer der jo en nordmand, Jeppe Kro, som har været med før også på Team Norge. Kommer godt ud af det. Dobbeltstræk til trippel. Dobbeltstræk til trippel. Det var sgu en hurtig trippel. Det første seriøse bud. Ja. Og han er jo sat med også en gut, der han har jo YOLO i hans DNA. Han er fandme vild. Han er helt vild. Og ham kan vi også godt glæde os til at se i trampolinen. Han sprang rigtig højt i opvarmning. Ja. Ja, det var rigtig svært. Kommer Mads Lykke. Kommer Mads Lykke. Dobbeltstræk. Oi! Oh. Dobbeltstræk til killer. Noget, der mindede om i hvert fald. Det er også et af de helt dyre spring, det der. Ja. Det kommer desværre ikke helt rundt. Ej, for lige lidt for hurtigt afsted i whippen efter dobbeltstrakten, og kommer til at knække benene i flikflak. Men det var godt hentet op, må jeg sige. Adam har valgt sådan konsekvent at lægge sig 2 point under de andre dommere. Ja. Han er jo blackman i aften. Så er der et par svenske skinneben, der er blevet healet igen. Ja. Det er sådan Rødberg. Der. Dobbeltstræk til stræk på fuld. Ja. Man kan sige, det er jo sådan et lidt blødere underlag, som vi, som vi har lagt ind her. Ja. Og den kan godt være lidt sværere at lande. Ja. Det er en god grav. Det er lige præcis det, man kalder en mobil springgrav. Ja. Så kommer. Vi har den britiske debutant Tom Killick, araber, dobbeltstrakt. Fuld araber, dobbeltstrakt. Det er fandme fedt, det der. Det er fandme nice. Det kan vi altså godt lige klare med det der. Whip blik lukket fuld. Og første spring i aften, der lander fuldstændig plantet på stængerne. Det var clean, det der. Det var sgu clean. Og det bliver han også belønnet for, kan man se. 7, 8, 6, 6. Det var en ret med alt fra kostpyramiden. Ja. Og han ligger så også sådan rimelig solid i spidsen. Og hvis man nu undrer sig over, hvor i England er han egentlig fra, så kan jeg sige, at når man finder London, så begynder man bare at køre nedad mod det er en for lang historie. Og når man så er halvvejs. Sådan der! For helvede, mand. Imens du står og fortæller røverhistorier, så ser vi Johannes Sømod banke whips ned til det skal være det højeste. Strækkiller er for lidt, det der, Adam Schaff. Det er den længste killer, der nok kommer til at være til face-off. Og det har de faktisk lidt og måske også som Sømod-brødre der. De er satme gode til at skrue. Ja. Rotation er ikke lige deres og lande. Nej, jeg er ikke fan af igen, ekstra snoller på noget, der ikke spiller i forvejen. Nej.
Han kan nogle... Ja, de er også hårde ved, eller de er jo ikke hårde ved ham, jeg synes egentlig, det er fair nok. Ja, det er fair nok. Er han fair kunne nok. Måske lige kigge derover og tænke, at skal jeg lige op mig. Ja. Jeg ved, han kan. Jeg har ham nede på Aalrup. Han er skidedygtig. Han skal bare lige... Så rykker vi til Norge igen. Hoftekraft, full half. Whip, flick. Øj! Sådan, sådan det der. Er fedt. Det kan jeg godt lide. Ja, det kan... Det kan nogen svært, det der. Og det er sådan noget, han kan, ja. Ja. Som der ikke er sådan synderligt mange andre, der kan. Eller det ved jeg ikke, jeg kan ikke lige komme i tanke om nogen. Ja, det er fedt. Jeg forestiller mig jo lidt, at, at der er noget, han har stået meget på ski eller sådan et eller andet, så han har lidt den der freestyler-mentalitet. Han kunne også godt tage ud som om, at han er sådan en, der har sprunget rigtig meget på en strand. Ja, ja, helt vildt. Mads Lykke. Strækfuld fuld. Kom så. Miller Hall. Kom igen, Mads. Godt forsøg. Ja. Skulle lige have haft et bøn mere. Det er også nogle kæmpe store kanoner, ja, han forsøger på her. Ja. Ja, han det er ikke nogle kæmpe spring, men han skal jo bare stoppe skruen lidt før, og så komme ned. Det er tydeligt at se, at han ikke er kommet for at bare hygge sig. Den havde, nej! Didrik. Didrik, ja. Didrik. Araber, flik, strækfuld ind. Og kæmpe. Ja, der var den lidt igen. Kom igen. Men altid en mand, der er god for at hype, når han hopper ud af graven. Ja. Det skal han altså have. Ja. Han løber næsten hurtigere tilbage, end han løber hen til springen. Ja. Men lægen sagde også, at han ikke måtte spurt. Og sidste igen her rundt den. Tom Kelly. Så kommer vi til England igen. Lukket fuld. Spændende. Til en lukket fuld. Ja. Han kommer ind og får en lille, han får lige en lille hånd der. Hernede fra så det ikke nødvendigt ud, vil jeg sige. Men, det, er men godt, de er der. Det er godt, de er der. Shout-out til de to gutter, der står og tager imod dernede for at vise, at de kan tage imod de her spring her. Der er tjek på. Yes. Nu har vi haft alle gymnasterne igennem to omgange. Henrik, hvem ligger nummer et? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Det er lidt svært at se herfra. Men det er i hvert fald den runde nu her, hvor vi skal til at skyde de helt store kanoner. Okay, ja. Lad os gå videre til tredje runde. Vi skal ikke snakke, mens der er spring. Der kommer en... Oh! Fuck, det var sindssygt! Det der! Han stod jo, med den i går, gav et skud på den, og var egentlig ganske udmærket, og var sådan... Ved du hvad, den tror jeg fandme på. Den kører jeg i morgen. Det er så fuldstændig sindssygt, det der. Triple hofte full out. Det er fandme nice. Og er det ikke også som om, at har I ikke glemt alle de dårlige spring, vi lige har set? Jo, fuldstændig. Det er fuldstændig glemt. Hvad er der blevet lavet før, det der? Stræk fuld fuld. Kom nu. Til en stræk. Det er sgu fuld. Ja, det er godt landet, det der. Godt nok. Det er som om, at... Rytter viser, at han faktisk godt kan lidt. Ja. Og også en meget synkron tone i ramme begge to. Sådan Et drengekor, vi også kører hernede. Jeg bliver rullet. Ej, jeg håber, jeg kommer strak til at råbe meget. Strak full out til... Beslutning. Jeg var mig lidt over, at, at Jeppe har klippet sit hår. Han havde altså, sidst han var med, havde han nogle rigtig fine... hvad hedder det? Krøller? Pippi Langstrøm. Nogle lange brune lokker. Han havde rottehaler. Rottehaler, ja. Det er rigtigt. Det er det, man kalder. Ej, det må man sgu ikke. Det så fedt ud. Det, han kunne bære det. Han kunne bære det. Ja, jeg vil også sige. Der kan godt komme med Lykke. Du her. Tak fuld fuld. Kom så. Triple hop. Og så lande. Hey! Ja, sådan rigtig der. Fin. Dejligt at se. Mega fedt for Mads. Mega fedt. Får lige et pænt håndtryk for en veludført omgang. Det er... Ja. Hvem får vi nu? Kommer det ikke Frøberg? Tror vi skal have noget... Dittmann. Yes. Ja. Ja. Teamgymnast fra KFUM. Fire skruer. Ja. Tre og tre kvarte. Ja. Han er hype man. Han er en hype man. Se hvad han har byde på. Kritiske indslag. Dobbelt strakt. Godt hentet. Ja. Nej! Det var sådan en lille sød en. Ja. Men det er sådan en, han kunne lave ind i en... Men også med noget pondus i. Ja, men hvis man skulle lave en triple ind i en parkeringskælder eller sådan et eller andet... Ja. Så skal man ringe til Tom Kelly. Ja. Ja. Der får han den. Den var satme hurtig. Ja.
Nu tror jeg, at vi kan fortælle lidt. Det var første heat. Ja. Ja. Det var de første seks gymnaster. Og det er faktisk... Jeg tror, det er Johannes Sømod, så vi lige kan se herfra, der ligger i spidsen. Og det er helt klart på det svin, han lavede i sidste runde. En triple hofte full out. Ja, det var fedt. Det er ikke blevet lavet før. Der er ikke nogen, der har gjort det før. Så kommer næste hold, og det starter stille og roligt ud med en strakfuld fuld til en triple baglænder fra Mathias Morsing, ikke? Ja, han er bare helt sikker på, at han havde landet den. Ja, det havde også været pænt, hvis han gad at lande på benene. Og så kom det lige lidt bag på ham. Lidt at give ham 6 point for det der. Det var eddermemme godt. Ja. Jeg tror, de er meget efter dem, hvis de ikke lander på benene. Det tror jeg også, ja. Det er jo også fair nok. Det er det jo. Ja. Sondre Thorstein fra Norge. Han startede helt tidligt. Hofte, araber, flik, dobbelt strakt, whip, flik. Triple baglænder. Ja. Gider heller ikke lande på sine ben. Ja. Det er fandme ærgerligt. Men fed omgang. Mega fed omgang. Ja. Der er sådan lidt i forhold til de der tripler med, at han trækker den næsten, når han sætter af. Agtigt. Ja, han laver jo en fingergris. Ja. Og det må man jo ikke, Rasmus. Nej, det må man ikke. Det er verboten. Du har aldrig lavet det, Rasmus. Nej. Slet ikke i 2019. Slet ikke sidste år. Magnus Lauritsen. Lidt for hisi. For det er altså det op godt, til en lukket fuld fuld, det er godt kæmpet. Men de skal lige trække vejret, tror jeg. Ja, skal altid lige i gang. Ja. Magnus, han har jo været med i en evighed, og man tænker, at han snart må være 30. Det er han faktisk ikke. Det er han ikke helt vel. Han er ikke engang fyldt 20, han er med på dispensation i dag. Ja. Ja. Han var i hvert fald den yngste, der var med til Faceoff for mange, mange år siden. Der tror jeg, han var ikke meget mere end 12 år. Der var han rigtig ung. Det kan jeg godt huske. David Erbs, men forsøg på en dobbeltstræk til triple. Den får ikke helt nok, og lander altså ikke på benene. Men, og den sidste i første runde, en kæmpe stor hånd til Magnus Lindholmer. Så kommer Lindholmer. En af favoritterne. Oj! Det var sådan lidt en Lasse Pihl special. Ja, den har lidt Lasse Pihl i sig, ja. Jeg har også gået på Flemming og er blevet trænet af den kære Lasse. Ja. Så det kan være, der er... Dejligt at se. Ja. Dejligt at se. Fed omgang. Helt vildt fed omgang. Ja. Og nu kommer vi også lidt deroppe af i forhold til karaktererne. Ja. Eller til pointgivningen. Ja, det begynder at ligne noget nu. Ja. Kommer Morsing igen. Han venter lige lidt. Jeg tror, der er noget stort. Ja. Og det her, det er jo så skruer om gangen. Så der kommer noget stort nu. Strak fuld fuld til en lukket fuld Rudi. Kom igen, Mathias. Jeg tror, jeg havde hørt en lille fuld synge om, at der skulle have været noget andet der. Men vi kan jo... Så hvis jeg kender Mathias ret, så tror jeg helt sikkert, at der skulle have været noget andet der. Ja, og måske han vælger at smide den i næste omgang. Eller i det sidste omgang, de har. Sondre, fuld araber, flik dobbelt stræk, og han kæmper. Arbejde. Man kan vist roligt sige, at han får brugt hele banen. Er det ikke det, man kan kalde sådan en skamsfuld inden der? Ja, det var en skamsfuld inden. Ja, det var det. Shoutout til Martin Vibæk. Sondre er altid i god form. Så kommer Magnus Lauritsen med sit andet spring. Og der skal være skruer i her, strak fuld fuld. Til en lukket fuld fuld. Udmærket omgang. Ikke noget, der skiller sig ud. Men han træffer gode beslutninger i forhold til de andre, der ikke kommer så godt ud af det. Det synes jeg er nice. Ja, okay. Lidt hårdt måske. Men jeg vil også sige, den er lidt hård. Han fik ren femmer. Det kunne godt have været mere belønnet, vil jeg sige. Har vi det der? Rappet op i strakt. Ja. Med halv. Ja. Som sprakfuld fuld. Ja. Optimistisk, men... Der skulle vi lige have fjernet en meter af den der grav der. Ja. Så kunne han måske være kommet rundt til planen. Og den er alligevel lidt nede. På midten i hvert fald. Man skal gå efter at ramme midten. Der har man mest luft. Jeg kan altså godt lide de der whip med halv. Altså de der retningsskift. Ja, det synes jeg er fedt. Ja. Det ser sådan ikke. Der er heller ikke mange, der gør det. Der kommer simpelthen en Miller-trans. Der kommer... Nej. Araber, flik, stræk, Miller. Whip, flik, stræk, Miller fra Magnus Lindholmer. Hvis den ikke får et tital, den der... Ja, den skal... Yes! Ja. Sådan! Så kommer den. Før svin. Det må have været... Det er aftenen. Ej!
Helle Vammen, han er nærig. Ah, 39. Der kom, der var en nier. Men han vil vist også gerne have, at man planter springende. Det gør det jo i hans disciplin, ikke? Men, og det gør man jo i en springgrav. Det synes jeg, det kunne godt have været 10-tal. Ja. Men, og det er jo også sådan lige, når favoritterne de lige viser, at de godt kan, ja. så står jeg også og glæder mig lidt. Ja. Fordi vi skal til sidste runde. Det er maximum effort. Yes. Der er 6 gymnaster tilbage. Mathias Morsing, han ligger ude. Der kommer en Miller-trans igen. Kommer ikke lige så godt ud af den som Magnus, men jeg ved, at han er lidt bitter for ham. Han er rigtig træt af det. Han lavede jo i går til træning, fik han faktisk lavet en strakt Miller til en triple baglænder. Ja. Så lidt synd, men får 3 syvtaller og et sekstal. Det er udmærket. Det er lige det der med sådan den der sådan hårde, fine balance mellem sådan lige at finde det sådan helt rigtige spændingsniveau. Ja. Hvis han laver Miller til triple, så er han jo dagens mand i skysovs, ja. Og landet. Sådan. Nice. Det var fed omgang. Ja, det var så. Fuld. Fedt spring. Lad han fuld og rap og flikdom stræk, men flik stræk Miller. De kan godt lide fuldstarterne op i Norge i hvert fald, så det er ikke usandsynligt. Jeg synes faktisk godt, man kan give et lille sådan shout-out til Norge for sådan at prøve at lege med sådan lidt forskellige forlændes-baglændes kombinationer. Ja. Magnus Lauritsen har ikke sådan haft 2 vanvittigt gode omgange. Han kommer heller ikke sådan særlig godt ud af den her, men han får alligevel trukket en trippel rundt. Ah, det er også lidt fedtet, men... Eller hvad? Med 5-6. Jeg tror, vi har en sidste mand nu, der potentielt godt kunne blive sparket helt til tops. Ja. Jeg kan se, han ligger der lige nu. Han ligger nummer 1. Nej, det var undskyld. Det er David Erbs. Det var David Erbs. Han ligger ikke nummer 1. Vi venter lidt endnu. Men Der gik sådan et lille gys igennem maven på mig der. Ja, det er som regel et tegn på, at man skulle have lavet noget andet. Ja. Men der går han stort. Han tager chancen. Ja, han går high risk, high reward. Det lykkedes ikke helt, men nu kommer han. Nu kom ham, som jeg troede. Se, hvad han har at byde på. Strak Miller igen, som han kommer godt ud af. Ikke lige så godt som sidst. Nej. Bliver måske lidt for selvsikker. Det ser ud lidt som om, at hvis han bare havde holdt på der. Ja. Så skulle det nok være kommet rundt. Og den de er hårde dernede. Han lægger sig alligevel i spidsen. Ja. Henrik, kan du ikke prøve lige om lidt? Så tror jeg, at der kommer et masterscoreboard på. Kan du ikke prøve at tage publikum igennem en rækkefølge? Vi har Magnus Lindholmer, der har lagt sig i spidsen foran en anden fynbo, Johannes Sømod. Og så er det norsk på tredjepladsen med Sondre. Og så er det altså Morsing, vores vestjyske skruemaskine, der er på fjerdepladsen. Så hedder den Mads Lykke, Jeppe Krog. Tom Killick. Ja. Magnus Lauritsen, Mads Rytter, Didrik og til sidst David Erbs. Ja. Og det er altså også i den rækkefølge, de har fået point i. Og i og med, at der er 11 gymnaster og ikke 12 gymnaster, så kører den altså så fra 12 point og til 2 point. Yes. Ja. Jeg vil sige, hvad tager I med? Hvilke spring kommer I til at drømme om her fra første disciplin? Altså, Miller til Miller, det er, den var clean. Den vinder. Og det er fuldt fortjent. Ja. Kommer også op på 9,75. Ja, det er velfortjent. Det nævnte vi, kunne godt have været 10-tal mere, men sådan er vi forskellige. Så har vi, Så havde vi Johannes Sømod. Ja, som... Der skulle jeg i hvert fald mærke, at jeg... Ekstra ren. Ja, det ramte min bariton. sådan rigtig mandekor. Jeg er også bare nødt til at sige, at vi har ikke set folk køre videre fra en Miller. Nej, det til bliver Faceoff endnu, så vidt jeg husker. Det tror jeg faktisk heller ikke, vi har. Nej, det er virkelig, virkelig svært. Det havde vi i lockdown. Vi havde det i lockdown, ja. Ja, det er rigtigt.
Men det bliver jo spændende, at nu kommer vi over til en disciplin, hvor Sondre er... Ja, vi går direkte videre fra banespringet. Ja, det må man sige. Der er i hvert fald, der er i hvert fald nogle... der er nogle drenge, der... altså, de kan alle sammen springe bane. Ja. Men, men der er virkelig nogen, som er, som er særligt gode til at springe trampet. En joker kunne jo være Mathias Morsing, som i går, da de havde træningstid på minitrampolinen, bare lige hurtigt kommer ned og siger nede ved porten dernede, at nu, jeg laver lige et spring, jeg ikke har lavet før. Vi kalder det en Morsing Special, tror jeg. Ja. Og det bliver spændende at se, om han får den eksekveret. Ja. Det er sådan et spring, som garanteret er skidesvært at vurdere på i forhold til, hvad der er, hvor skruerne ligger, og hvilke akser han drejer rundt om, og alt muligt. Ja, ja. Ja. Det glæder vi os til at se. Det gør vi. Så kom der lidt varme ind i ind i hallen. Yes, man! Jesper er glad. Hvorfor er du glad, Jesper? Ja, det bliver du heller ikke. Ja, men ved du hvad, altså det er en længere historie. Den kan vi tage, hvis det er sådan, at vi får en pause på en halv time på et tidspunkt. Men jeg håber, at jeg får lov til at fortælle den her historie her. Det håber jeg også, du gør. Virkelig, virkelig, virkelig nice at se noget ild. Hold da om. Det kan være, vi lige skal fortælle, hvad næste disciplin går ud på, fordi det er jo en trampet. Jeg synes, det er en god disciplin. Idé. Det er high roller. Og ja, altså drengene, de får tre spring hver. Og jeg ved ikke, om der er et billede på det lige nu, men vi har sådan en kæmpe stor, noget der ligner en totempæl stående midt inde i hallen. Det er ikke en totempæl, selvom man kunne måske godt bede til det eller alt muligt andet. Men det er en højdemåler. Og vi har et kamera-crew, som sidder og monitorerer alle spring. Og de kan måle, hvor at toppunktet i et spring er. Dommerne, de kigger kun på, hvad kan man sige, udførsel, sværhed og stil og mavefornemmelse. Og så kommer de til at give en karakter fra 1 til 10, ligesom de gjorde i den forrige disciplin. Og så har vi så den her højde her, som er ligesom sådan en x-faktor, som så bliver summeret ind på den dommerkarakter, som dommerne giver. Ja. Så gymnasterne, de skal både tænke på at imponere dommerne, og så skal de også tænke på at springe... Ej, hvor springer han højt. Ja, nogen højt. Og imens jeg siger det, så kommer Sondre, han kommer bare... Hjernene. Han kommer ikke væltende. Han kommer hjernene ned i trampet. Med et par ordentlige køller og nogle lægmuskler. Ej, Jeppe, han kan også godt. Ja. Det var med forskellige håndtegn og sådan noget. Ja. Det her, det er jo en af de discipliner, hvor Johan Sømod, han måske godt kan være glad for, at han klarede det godt på banen. Ja, det må man sige. Ja. Og der er jo også sådan meget i det her med, om man vil springe traditionelle trampolinspring, eller om man vil køre den ind med noget, med noget freestyle, med noget kreativitet og så videre. Det er jo lidt en vurderingssag om, hvad man gætter på dommerne, de godt kan lide. Ja. Inden vi skal i gang, så kunne jeg godt tænke mig lige at fortælle noget vigtigt til jer derude også. Og det er, at gymnasterne de får tre spring, som vi snakkede om før. Men det er kun de to bedste spring, der er tællende. Det vil sige, at man kan godt... hvad kan man sige? Hvis man lander de to første spring, så kan man vælge at lave tredje. Man kan også vælge at lave et af de samme, og forfine det og gøre det endnu bedre. Og imens jeg sidder og snakker, så har vi vores første mand igennem, som vælger at lave et araberspring ind i trampolin. Ja. Det kræver enormt meget mod. Det kommer så af, at i går trænede han lige at bare hoppe skråt ind i det, og så foreslog jeg ham, om han kunne lave et araberspring. Det havde man jo ikke, der var ikke rigtig nogen, der havde gjort før. Kommer Dirk Frøberg. Brug de en trif. Den kunne han godt have stået. Ja, det kunne han godt. Han vælger at lukke lidt tidligt ud, i stedet for bare at stikke poterne ned. Lidt ærgerligt, men... Mads Rytter, han kan godt springe i minitrampolin. Ja, kan han godt. Og jeg håber virkelig, han... Yes! Oh!
Sådan der! Ej, ja, der er ild, hvor er det lidt. Også en ny nuance af hype, ja. Han vælger at vise. Ja. Sprællemanden. Den håber jeg, man kan downloade til FIFA, den jubelscene. Ja. Ja. Eller det bliver sådan en ny TikTok-fest. Det var fedt. En ny TikTok-dans. Kommer Magnus. Kommer. Harry med. De er ved at være varme nu. Ja, nu ja. Jeg tror simpelthen bare, at det, de havde brug for, det var et skud ild. Ja. Det har måske været en smule fodkoldt dernede. Nu kunne der godt komme noget vildt her. Oi! Og det er nok et af de farligste spring, vi kommer til at se. Ja. Jeg er glad for, at det er overstået. Ja. Så kan vi komme videre. Ja. Og forhåbentlig så forsøger han ikke at prøve det der tre gange. Nej. Vi snakker også om det til opvarmning. Det skal ikke være hans trademark, at han laver spring til røven. Nej. Altså, den er fin med den her ene her, men så skal der også være noget de næste par runder. Han skal ind og vise, hvad han også kan. Ja. Ja. Så kommer der et kort tilløb, som nok indikerer, at det er en tumbler, vi skal se. Der kommer et araberspring mere. Det er en trampolin. Det er en altså, det er spændende at se. Hvad giver man karakter? Hvad giver man det? Hvad vil du give? Nice, hvad vil Jeg vil give den 28 stykker. Ja, det tror jeg altså også, jeg vil. Og Helge, han kan ikke helt finde ud af det. Det er måske egentlig okay i 20-tallet. Ja. Man tænker på, hvad der er af mulige spring, der kan komme i det. I hvert fald, hvad der er sådan, at potentielt står der nede i køen. Ja. Og hvad vi allerede har set, ikke? Ja, præcis. Kommer Didrik igen. Han giver et skud mere. Ja. Det er en kanon god beslutning, han tager der. Det er det. Og vælger faktisk at strække benene og lave den hofte. Eller, det var fedt. Man kunne være fræk at sige, at det var en teamgymstrakt. En syver, det er simpelthen for lidt til det der, Johanne Nørby. Ja, det synes jeg også, det er. Men man må sige, det som Lund ligger af pres på Didrik, det er, at han skal lave et andet spring. Ja, som er rigtig godt. Oi! Det kunne også et eller andet. Hvordan kan man holde en pause? Han tager en lille pause i et trippelroterende spring med halvanden skrue. En fuld half, som folk ligger og kæmper med at lave stadigvæk. Der vælger han lige at holde en pause. Ja. Det er overskud. Strakt fuld half, ikke også? Og så en aflænder i valgfri position efter noget håndtegn. Så kommer Magnus Lauritsen. Den er jeg spændt på, den her. Tag vi. Det kan han simpelthen. Hvordan der? 3,5 skruer. Fedt at se det han der. Han får simpelthen, han laver rent bord. Nej, han laver rent bord. Han laver rent bord. Sådan der. Ja, det er også i orden. Kom så, det er også i orden. Det er fedt. Quad out. Tæt på. Det er tæt på. Ja. Det er tæt på. Og når vi siger quad, så betyder det 4. Ja. En 4-dobbelt lukket salto med halv skrue i den sidste. Ja. Så er alle med. Så er alle med. Han får lidt for den alligevel. Det gør han. Det var heller ikke, altså, det var snapsefinger, han havde nede i graven, vil jeg sige. Hvad er snapsefingeren? Bløde fingre. Ja. Vi føler lige lidt andet. Det er spændende, om han vil springe forlæns i Nissen den her gang. Det vil han. Triple hofte out. Ja. Mini-trampolin er jo ikke Davids... det er ikke der, han har groet sin præst. Man kan sige, at der er jo nogle teamgymnaster, som springer mini-trampolin tre gange i ugen, som er med her. Og så David, han rammer måske en mini-trampolin tre gange om året, ikke også? Ja. Men vi kan også se, at der er nogen, der... Ja, som du siger, Rasmus, der er også nogen, der springer det en gang om året, som laver det samme. Ja. som nogle af dem, der træner det. Ja, det er der også. Det er der også. Ja. Og det kan man da godt blive lidt... Lad os se, hvad Didrik han har. Den skal landes, den her. Det er nu i hvert fald. Fuld half. Ja, der er han også. Den var dejlig fuld half. Den har vi også set et par gange i konkurrencer. Det er fedt at se, at selvom man har været igennem en lang skade og operation og så videre, og også er ved at komme op i årene, at stadigvæk kan det. Ja. Og det kan godt være, at tiden er gået hurtigt, men altså, han er kommet hurtigt efter det også. Ja, det må man sige. Han har været rigtig god indtil nu, Mathias Rytter her. Øj, hvor er det smukt ellers. Altså, var, man ser, han det... var lidt væk, var han ikke det? Jo. Det var som om, han ikke helt vidste, hvor han var henne. Nej. Jeg nåede ikke lige at få... nåede du at finde mig nærmest at få øjekontakt med ham? Ja, fik et lille blink. Ej, jeg synes ellers, det er så... Det er så kanon fedt. Det er rigtigt nok, han var, der han var lige lidt højere op, end han måske lige... Han valgte at kombinere en del af sine landinger med jazzhands. Ja. Magnus Lauritsen. Øj!
Ja. Han lavede også et eller andet. Han har altså vist, at han kan skulle springe min trampolin. Det vidste vi godt. Han går ind og laver tre rigtig, rigtig, rigtig gode spring. Ja, det gør han. Det sidste spring fra vores britiske ven. Og der kommer den igen, det der. Det er lidt ærgerligt, han vælger at gå ind og lave et spring, som... Ja, måske godt ved, at han ikke kan lande på benene, men... Vælger at give den et skud, fordi at det var en ret hofte. Ja. Men altså, Rasmus, vi har jo set før, at folk de går ind og laver spring til face-off, som de aldrig nogensinde har landet på benene. Ja. Det er bare første hit. Det har vi. Og det er jo sådan... Altså, det er jo nemt at sige sådan i bag. Det var en dum beslutning, han tog der. Ja. Men jeg havde nok gjort landet det samme. Hvis han havde landet den der på benene, ikke også? Så havde han jo simpelthen... Så var det eksploderet han. Ja. Så kommer der en norsk trompet-connoisseur. Kan vi godt kalde det? Nej! Det var en rigtig, rigtig dejlig start på heat 2. Det, jeg husker ham allermest for, det var jo, da han var med på Team Norge, da han havde rottehaler. Der lavede han jo triple Jesus Audi Mini-trampolin. Ja. Hvor han lige var ude og vink imellem første og anden rotation. Det var fuldstændig... Mads Lykke, en af de fyre, der ikke rammer en mini-trampolin så tit. Ja. Men kører jo, altså sådan, de kører jo alle sammen trippelspring nu. Ja. Ja. Det er som om, man kun kan snurre tre gange rundt i den der face-off-trampolin. Ja. Og hvis man ikke gør det, så skal der i hvert fald være mange spore. Vi kan sige nu her i andet heat, der har vi jo, det er jo de seks gymnaster, som har... Og det er den der... Nej! Oh. Jeg gør mig lidt kreativitet i landingen også. Altså, jeg vil sige, det så måske en lille smule farligt ud i den landing der. Ja. Men jeg håber virkelig, at han giver det et skud mere. Ja, den er fucking fed. Ja. Men som jeg var ved at sige, så har vi de seks bedste i heat 2 nu her. De springer sådan i den rækkefølge, som de ligger i samlet. Shit. Kommer lidt skævt ud af trampolinen. Ja. Det kan godt blive vildere. Det ser også ud som om han starter rotationen, inden han er kommet helt ud af trampolinen. Ja. Altså, han kan godt vente lidt mere på den. Ja. Johan Sømod, som du har sagt, Rasmus, ikke er altså meget en trompet kind of guy. Nej, han plejer, når vi er på eliteholdsamlinger, plejer han bare at springe banen, når der springes trompet. Men altså en hederlig triple out, vil jeg sige. Og en god beslutning også. En kanon god beslutning. Han skal bare igennem den her disciplin et her. Et hjerte over til dommerne for karaktererne. Magnus Lindholmer. Full half back. Full half back. Er jo heller ikke en mand, der hopper særlig tit min trampolin. Men følger jo fint med. Det er noget med, at jeg tænker, at de der whipbacks der, de må give så meget, spændstighed i, at man tænker sådan, så kan man godt løbe ned og hive sådan noget rundt. Ja, jeg har tit overvejet, hvad fanden det er, der gør, at nogen de bare... Send ham lige godt afsted derude! Ja. Ja, kom men så Norge. Det er jo farligt at komme med et facit til det. Ja, kom så Norge. Jeppe Krog, der landede en quad out i første omgang. Ej! Triple hofte. Det er fandme, det er sgu... Palandeskru hedder det. Det ser det fedt ud. Half in, trip, full out, hofte med en udlukning. Ja. Er det det, man kalder den? Ja. I dag er det. En Addy. En Addy. Dejligt at se. Jeg synes, en Addy, det er et smukt spring. Ja. Smukt, og han smukt får det også spring lavet, så det er smukt. Og dejligt at se her til face-off. Ja. Så er vi lidt spændt på, om Morsing, han... Ja. Kommer der en 2,0, eller... Øj. Flot høj fuld half. Ja. Højt, det springer han. Han er nemt ved at lave det spring der, kan man sige. Nu kommer oksen fra Norge. Sondre. Jeg tror måske godt, han kunne finde på at snurre tre gange rundt igen. Ja. Måske kunne han finde på at snurre tre gange rundt, mens han ligger helt straks. Ja.
Det bliver spændende at se. Oj, og det var jo endnu mere overlegnet end det Magnus lavede. Han skal have 10 igen fra alle dommerne. Ja. Det ja. Det får han også. Han får rent bord. Ja. Jeg tror aldrig nogensinde jeg har set så sindssygt. Det er nemt udfuldt. Det ser ud som om at han sådan begynder sådan at sparke den ud. Det er jo altså jeg kunne lave en lukket full harp, der vil være ja. Så godt landet. Ja. Barani indtrip. Smuk udlukning. Han tager de rigtige beslutninger. Ja, det gør ja. Han. Han ved godt, at det ikke er her. Han, det kan være, at han faktisk lige sparer lidt energi. Ja. Han kunne måske godt, hvis man sådan skal give ham lidt, hvis man lige skal gå ned i køen og give ham et fif, så kunne man godt sige, løb nu lige lidt hurtigere ned den trampolin og spring ja. Lidt højere. Prøv lige at YOLO. Ja. Ja. Det, han kan godt springe lidt højere. Det kan han altså godt. Ja. Men han vælger måske at prioritere at lande på benene. Så kører han en fuld harm. For vores tumbler. Han er glad for det der. Han kan godt lide, ja, han kan godt lide pistolhænderne også. Ja. Det er dejligt at se. Det valgte Johanne Nørby simpelthen at give ham 4 for. Så ruller vi på sidste runde. Ja. Jeg kan se, at Jeppe Krog har smidt trøjen. Okay. Vi har sagt til dem, at hvis de skal smide trøjen i år, så er det fordi, at de laver store kanoner. Ja. Ja, ellers så vil vi gerne have, at de beholder tøjet på. Ja. Men så kan vi også tage tilløb. Lige præcis. Det er nemlig et tegn på, ja, og supplerer de store spring med de store ord. Shit, man! Brandy det var what? det var i en bar mave kategori det der. Ja, det er ja. Der må han gerne der må han gerne smide trøjen. Ja. Shit, man. Ja. Og det og så lander han på benet. Ja. Og det er jo den er ærgerlig at komme ja, efter. Ja, det er så sådan at han skal lave det samme spring med en rotation mindre ja, ja. Lige bagefter. Ja. Men, tid til Mathias Borsing. Kom nu med den, mand. Ja. Kom så. Kom så. Ja. Han giver også fuld Rudi et skud. Det ved jeg ikke, om han har lavet før. Det var eddermame ikke et dumt forsøg. Nej, det var ikke et dumt forsøg. Som om, at det ikke er sådan et spring, han spiser til morgenmad. Ja. De giver ham alligevel 8. Ja, det synes jeg også er i orden. Adam er en hård hund. Adam, han ville have springet og landet på benene. Ja, det ville han. Ja. Og det er jo også sådan, det har de også fået ud af dommerne, at det er okay, så længe de bare er konsekvente. Måske skulle lige kigge efter, gutter. Nej! Det var en strakt triple salto med 3,5 skrue. Ja. Det har jeg kun set. Mange spring i et spring. På video. Ja, der. Og den bliver også belønnet, selvom at den er måske en lille smule underroteret. 2 nitaller. Ja. Det må man sige. Det er fair nok. Det er okay. Ja, ja det er sgu udmærket, Johannes. Det er udmærket. Det er udmærket. Vi har efterhånden set de her kendere. Vi kender dem fra Wallabos. Ja. Trampolinspil. Den der gorilla, ja. Når de skal lave hoftebøjet position. Ja. Den har vi set et par gange nu her. Det er en meget snæver gruppe, vi snakker til lige nu. Så kommer Magnus Lindholmer med sit sidste spring. Ja. Der var lidt freestyle. Også fed nok. Ja, den var sgu lidt street, den der. Det er mega fedt. Også, det giver jo et lille flashback til August Søndergaard. Ja, som det var plejede at være manden, der var god for også den en, slags... En face-off-legende. Ja, det må man sige. Det var anden omgang. Det var også en bedre oplevelse, synes jeg. Man kan roligt sige, at vi er i gang, i hvert fald. Ja. Skal vi ikke prøve at se, hvem der vandt den her disciplin, så er det norsk med Sondre.
Magnus Lauritsen lægger sig lige i haserne på ham, og så er det... Nej, det er faktisk Magnus Lindholm. Ja, det er Lindholm. Ja, det er Lindholm. Kan det virkelig være rigtigt? Og det er den samlede stilling måske? Ja, vi skal lige lære det her scoreboard at kende. Yes. Vi kan se, at der er blevet delt 12 point ud til Magnus Lauritsen, så det vil sige, at det er ham, der går med disciplinen. Det er ham, der vinder den. Men samlet, der ligger han som tredje plads. Og vi kan se, at Mads Lykke og David Erbs og Didrik er de første til at må forlade bokseringen. Ja. Desværre. Lad os sende lidt kærlighed til dem. Og vi ved jo også, at alle tre skal være med i morgen. Ja. Fordi der sker der også noget. Ja. Hvad der sker? Der skal være Face Off Crew. Det ser rimelig vildt ud, og det er også vildt. Double Trouble er disciplinen, hvor at vi har en 15 meter, som er lagt foran en dobbelt mini-trampolin, som så ligger ud til springgraven. Det giver nogle vanvittige muligheder for at lave springkombinationer. Jeg kan sige, sidste år, da vi tog disciplinen med for første gang, der havde vi ingen idé om, hvad der ville komme til at ske. Nej. Da vi så havde den første træningssession, og drengene de fik en time til at prøve det her redskab af, som de heller aldrig nogensinde havde prøvet at springe i før. Der gik det fuldstændig. Ja, det løb løbsk. Amok. Ja. Altså, det her med, at man kan egentlig lave en OK lang combo på banen, ja. Vælge at springe op i trampolinen, man kan transe op i trampolinen, man kan... Ja, der er jo fandme ikke det, man ikke kan. Nej, man kan springe forlæns, man kan springe baglæns. Ja. Vi kommer helt sikkert til at se nogle kanoner, som man ikke kan lave på en almindelig bane, man heller ikke kan lave i en trampolin. Så det her med den her kombination med, at man sådan både har banen og dobbelt mini-trampolinen gør altså, at der kan ske nogle helt vilde ting. Gymnasterne de får tre spring hver, og ligesom i forrige disciplin, så er det de to bedste karakterer, som er tællende. Og jeg kan se, at nu er vi sådan, hvad kan man sige, feltet er blevet lidt mindre. Det betyder, at alle gymnaster de springer i samme heat. Så vi kommer til at se alle gymnaster springe deres første spring, andet spring og så til sidst tredje spring. Der er ikke nogen regler for, eller hvad de skal lave. Der er ikke nogen tema eller noget som helst. Drengene de må fuldstændig selv bestemme, hvad de har lyst til at lave. Det var første gymnast. Det var Mads Rytter. Ja, og så er vi tilbage på banen, og den er han ikke så gode venner med. Ikke i dag i hvert fald, ikke i dag, indtil videre. Nej. Kommer Tom. Ja. Ærgerligt. Jeg tror lige, at han skulle simpelthen... dobbelt mini-trampolin og sætter simpelthen af for langt mod inden. Ja. Der var en anden plan. Ja. Johannes Sømod. Ej. Man kan det var så et eksempel på, at han både kunne lave det på banen og i en dobbelt mini-trampolin. Ja. Og Jeppe Krog kom også flyvende forbi. Oi. Det var sådan en af de lidt længere. Som det er lige før, han kunne have sprunget videre ud i stortrampolinen. Morsingen kunne godt finde på at lave noget rigtig frækt herovre. Han var med sidste år, og der gjorde han det rigtig godt. Han har også gjort det godt under træning. Araber whip, og så kommer der fire skruer. Det var den første. Det var den første. Det var den første.
Og det lignede jo faktisk godt, at der kunne være plads til en mere. Ja. Ja. Og han gjorde det faktisk i går til træning. Ja. Og en modstander kunne faktisk være Johan Sømod, der ja. Kunne komme op og... Hov, han, går, han løber helt langsomt. Magnus, han skal lige i gang. Ja. Lidt mere nervøs her. Ja. Det er også... Og den næste, vi skal se på her, det er Magnus Lindholmer. Nu kommer en af dem, man kan glæde sig til på den her disciplin, Magnus Lindholmer. Der bliver lagt op til noget stort. Åh! Fuld. Det er også et spring, der fik ild sidst, der blev lavet. Ja. Jeg tror ikke, at den kunne have været lavet meget renere. Jeg tror, de giver den en nital, fordi at de måske sidder med en eller anden mavefornemmelse om, at der måske kommer noget, der kunne være endnu vildere. Jeg ved det ikke. Sondre kikser simpelthen den her omgang for trods alt et ettal. Eller kan de give 0? Jamen, jeg tror, det er fordi, at det var mig, der glemte at printe dommersedler med 0-tal på. Okay. Det er sødt af dig. Vi kan jo sige i forhold til dem, som kunne tænke sig at vide, hvad der skete med Lasse Pihl, så har han forstrukket sit baglår. Og er okay. Ja. Ja. Mads Rytter kommer igen lidt skidt herned til det her. Ja. Og for bare lige at runde den af, Henrik, så var det jo noget, der skete i opvarmningen inden konkurrencen. Den gik i gang. Sindssygt ærgerligt og sådan. Kommer en dobbelt lukket. Ja, gør den færdig. Gør det færdig. Ja, det er godt. Udmærket, god stil. Ærgerligt, at han... Tom Killig er jo blevet rekrutteret til den her Via der kommer Instagram. Jeg springer helt fuldstændig og sindssygt højt der. Ja. Og det er jo Johannes, der godt kunne være kampdygtig til at kunne udfordre Morsing på en Killer Plus. Ja. Hvis det skal være noget. Ja. Den var fed, den der. Ja, den var mega, mega fed. Ja, lige præcis. Men det er sådan noget, det kan hjælpe det der. Ja. Han har faktisk givet os mange dejlige oplevelser indtil videre. Ja, det har han. Jeppe. Nu kommer Morsing. Det var ham, der selv lagde op til mere. Lad os se, om der er plads til mere. Ah, det bliver langt. Shit. Han er okay, tror jeg. Han er okay, ja. Bliver en lille smule forskrækket. Forståeligt. Det er altid spændende, når der skal være mange skruer, og man kan måske ane hullet. Ja. Ja. Det er jo også det, der sådan er lidt ubarmhjertigt med den der dolmin-trampolin, fordi hvis man grammer den helt rent, så kan den bare sende en på afvej. Ja, til helvede. Ja. Ja. Jeg vil gerne lige have hypet publikum. Ja. Altså, han har smidt trøjen. Han har smidt trøjen. Han gav os en fuld i første runde. Der kommer en strak titel. Havde han lige ventet en my mere i den mini-trampolin, så var den eddermame blevet høj, den der. Ja. Han har et skud mere. Ja. Det er de to bedste, der tæller. Ja. Han skal bare gå ind, og så skal han lave det der. Ja. Og så skal han lande på benene. Ja. Så tænker jeg ikke, at der er særlig mange, der kan røre ham i den her disciplin. Jeg synes ikke helt, der er en linje fra dommerne i, altså, hvor de gymnaster, der tager en risiko eller springer langt, eller sådan, der er nogen, der får syv, og der er nogen, der får tre, og der er nogen, der får egentlig kommer fint ned på benene og får et. Og sådan. Ja. Ja. Det må være simpelthen, fordi de siger, at der må være en eller anden sådan minimumsgrænse for, hvad de overhovedet kan have lyst til at give point. Og det kan også betyde, at det er Mads Rytter, vi skal se nu. Du kører bare, når du er klar, Mads. Kom så, Mads. Arabere. Så igen med at trans Trak på banen. Fuld. Og så op. Ja, det er fint, det der. Det er virkelig, virkelig godt kommet igen. Han er jo en crowd pleaser. Det må man sige. Når det kommer i hvert fald til at hype. Ja. Ja.
igen. Det er en skam, at byen er lukket ned, fordi jeg tror godt, han kunne være en murder on the dance floor. Det tror jeg nemlig godt, han kunne. Ja, udmærket, Tom. Og fedt, at vi han jo har første, fået... Er det ikke første mand, der kører dobbeltrotererne op i... Jo. Og fedt, at vi jo har fået en ny brite med. Ja, helt vildt. Helt vildt. Vi havde Connor med sidste år. Ja. Han var skulle, han har lige været til noget team gym i EM, og... Det der, det vil jeg skide på. Det er sgu godt nok for mig. Jeg tror aldrig nogensinde, at jeg har set fem score live. Nej. Altså så på et dobbeltrotererne. Det kunne godt have fået mere, det der. Det er... Der kommer også en dobbelt mere op i. Ja, jeg jonglerer lidt der. Ja. Men altså virkelig godt reddet, må man sige. Hvad betyder piratfladet, Jesper? Vi kan lige høre, at konferencier Malte Haren, han husker lige publikum på, at vi sidder nede i dag. Vi sidder nede i dag. Ja. Det er rigtig svært, når man ser fem skruer. Ja, og der kommer ild op af sædet. Og, ja, men jeg vil sige, at herfra, der ser det ud som om, at, at folk de, er ret gode til. Får ramt lidt en død mur. Ja. Jeg kommer dybt ned af storm, men er egentlig for langsomt ud af den. Ja. Og det gør, at rotationen mangler. Skruerne tænker, var der. Det er en sådan lidt naturlig, hvad kan man sige, det der kommer efter hans forrige spring, hvor han springer lidt langt og roterer den lidt. Ja. Så er det klart, at han prøver at kompensere for det. Ja. Han havde måske lige haft brug for en tester imellem de to. Ja. Men det har vi altså ikke i den her disciplin her. Det har vi ikke, nej. Kommer Magnus Lindholmer jo. Det bliver spændende at se, hvad han liner op på disken. Lindholmer. Ja, og så begynder det der at komme titaller. Det er så fedt at se. Og det er lige præcis, det er lige præcis derfor, at det er så fedt, at vi har den her disciplin her, hvor at man kan få lov til at gå stort. Ja. Man kan lande måske ikke lige helt perfekt, og så kan man gå tilbage i køen, og så kan man sige, okay, det jeg lige skal rette til, det er, at jeg lige skal gøre sådan og sådan og sådan, og så kan man gå tilbage og sige, jeg kan godt. Ja. Og så kan og det er nemlig det, han kan. Han ved, hvad han skal gøre bedre. Går ned og gør det. Ja. Ja. Og laver fuldstændig vanvittigt. Det er loud. Total klasse. Ja. Total klasse. Det var sidste springer. Ja. Vi skal lige om lidt, så skal vi videre til et master scoreboard. Vi skal se, hvem der ligger i toppen. Vi skal se, hvem der ligger i bunden. Og desværre skal ud på tribunen og se gymnastik, og ikke skal være med mere. Vi har Lindholmer på førstepladsen. Og så har vi Sondre på andenpladsen. Jeppe Krog på tredjepladsen. Så har vi Morsing, Sømod, Lauritsen, Tom Killick. Og så har vi Mads Rytter. Næste disciplin. Det er plateau. Ja. Og det er jo en disciplin, som vi har haft med i nogle år efterhånden. Og har også været ude. Den har været lidt ude. Ja. Den er kommet ind igen. Ja.
vi havde den med første gang, i, da vi afviklede face-off i SG. Ja. Og ligesom Double Trouble, en disciplin, som vi ikke rigtig lige helt vidste, om kunne lade sig gøre, før at konkurrencen var i gang. Og så hiver de her gymnaster, de hiver bare sådan det ene vilde spring op efter det andet. Og jeg synes det er en disciplin, som virkelig giver drengene mulighed for at vise sådan alsidighed og teknik. Vi har kreativitet. Ja. Vi har et trampet afsæt, hvor at man kan vælge og man kan vælge at gå løbe ind og lave et stort spring. Man kan også vælge at bruge trampolinen som barani for at generere noget energi ned til springgraven og slutte af med noget stort. Altså man kan sådan lidt selv bestemme, hvor det er, man gerne sådan vil peak på den her disciplin her. Ja. Og så ser vi så også bare nogle gange, at der er nogen, der både laver store ting i starten, laver store ting ud over plateauet og laver store ting ud til graven. Det håber jeg virkelig, vi kommer til at se om lidt. Der er rigtig mange afsæt på rigtig mange forskellige måder. Så det er også sådan lidt en, vi kan godt kalde det sådan en form for lakmustest på, på dem, der bare har styr på sin krop. Ja. Den glipper helt for Magnus her. Ja. Magnus er så med videre. Det forstår jeg slet ikke noget af. Nej. Det kan være, vi får, vi får noget i øresneglen lidt senere. Men vi har Johannes. Vi er nødt til at sende ham ud. Johannes springer igennem den her bane, som om der ikke er noget plateau. Ja. Det er som om, at plateauet det lige var en sådan hjælpende hånd for ham. Yes. Og vi er klar til næste. Det er ham også. Og I kan følge med i karaktererne og score. Okay, kører en dobbelt. Altså. Og arbejde. Ja, dobler undervejs. Ja. Ja. Den bliver lidt presset i doblen ned fra plateauet af. Ja. Kommer ikke helt ind med benene. Den bliver altså nøjes med, at der er lukket ned i enden også. Ja. Og det næste, vi skal se, damer og herrer, Jeppe Krog. Det kunne godt blive vildt. Ja. Jeppe Krog med en fuld ende. vælger parkourvej. Det er lidt Krog special, det der. Ja. Det er spændt på at se, hvad de vurderer det til. Vi har i hvert fald lidt andet form for flow. Ja. Nu er det tid til at se Sondre. Vores anden nordmand, Sondre. En halvskrue til en strak baglænder, så skal der komme noget vildt. Ja. Udmærket. Det er også okay. Ikke at dobbelt sig hele tiden. Det var heldigvis ikke skammens dobbeltskru. Nej, det var det heldigvis ikke. Yes, nummerne 2, 3, 3, 2. Og den sidste, vi skal se her i første runde af plateau, det er Magnus Lindholm. Kom så. Øj. Det er okay. Det er mega fedt. Han holder flowet hele vejen igennem. Rigtig fint. Mega fedt med den der halve skrue, der han lige sådan kan... Den overrasker i hvert fald mig. En jo, som også har prøvet at gå lidt utraditionelt, eller komme lidt utraditionelt ned fra plateauet, er jo Martin Wibæk. Der begav sig ud i en double out ned derfra. Lykkedes ikke, men det fortjener et lille skud ud. Vores genopstandende Younger on Magnus Lauritsen. Yes. Kommer bedre afsted. Dejligt at se. Lukket fuld half. Lukket fuld half. Ind i trampolinen. Ja. Det er hårdt nok. Så begynder der stille og roligt at drysse lidt højere karakter af dommerne. Ja. Sømod. Barani baglænder, whiff, flick, Miller. Ja. Ja. Gider ikke at lande på benene. Men han kan fandme bare lave miller. Ja, det kan. Han har noget lækker skrueteknik i gutter der. Det må man sige. Det er Mathias Morsing. Giv lige lidt kærlighed til ham derude. Morsing, han har brug for lidt kærlighed nu. Ja. Han har taget trøjen af også. Øj! Yes. Ej, det var en fed afslutning. Ja, det var mega fed afslutning. Aldrig set før Rudi ind op på. Ej. Det er ikke blevet lavet før.
Ja tak, så kan I godt begynde at komme deroppe af. Ja. Og det der med sådan, at han kan mærke sådan, hov, det virker som om, at der er lidt fare på færd. Jeg må hellere lige sætte mine hænder på den her bomber her, ja. Og så springer jeg bare videre. Og laver en rigtig fin trippelskrue. Ja. Jeppe Krog. Nej! Oh, shit, man! Og videre, og videre. Ej, hvor er det svært. Jeg synes sgu, han er nice. Ja. Jeg ved, i powertumbling er det ikke noget med, man kan godt få sådan en lille smule straf og sådan stop i flow. No. Jeg tænker måske, at der var en lille smule sådan... deduction. Ja. Han ville simpelthen være umulig at fange i piratfange. Off the out. Han var altid lukket fanger. Lukket for fuld. Ja, det er et pænt spring. Det er sådan, hvis man lige har 5 minutter, så er det ham, der er fangeren, fordi ja. Så er alle børnene væk. Ja. Nu begynder de at ramme noget hernede, synes jeg. Ja, det synes jeg også. Det var som om, at den første, den skulle de sådan lige mærke. Ja. De skulle lige alle sammen ind lige at ligge et safe. Sådan så, at de ligesom vidste sådan, okay, jeg ved, at jeg har det her spring her. Ja. Det er der ikke nogen, der kan røre ved. Det kan jeg lande på benene. Ja. Og så kan man se, at nu har de altså 2 muligheder for at give den og lige sådan skrue lidt op for de forskellige håndtag. Kommer Magnus Lindholmer igen. Når der er så mange forskellige discipliner. Kom nu! Yes! Altså det der... Han fortsætter jubel. Nej, ikke set før. Jeg har aldrig set en dobbeltstræk ud over det der. Der er aldrig nogen, der har kørt ud af en dobbeltstræk derfra. Nej. Det er jo måske også essentielt for dem, der sidder hjemme og kigger med. At vide, at de kom jo i går. Ja. Og har kun fået en time omtrent på hver... Altså, de har fået max en time. Ja. På hvert, ja. På hver springredskab. Det der man måske også kan sige, bare for sådan at lige sige noget mere om det der, det er, at den træningsteam, de havde, den havde de op i en røvsyg opvarmningshal, hvor at der ikke var noget som helst til at gejle stemning op. Der var ikke nogen springgrav, der var ingenting. Så det er, at de kan ramme de her ting her. Det gør måske også... Ja, det er imponerende. Ja, det er virkelig, virkelig imponerende. Til, altså, det var til en hård tykmåt, ja. De sprang til. Ja. Ja. Danmarks hurtigste triple hofte er den længste mand. Det er... Den hofte, han den bryder, kan skabe han bryder altså virkelig nogle sådan fysiske love ved at være så god. Ja, nogle teorier, der hidtil har været om størrelser og... Ja. Ja. Han må... Vi ser, om Morsing, han kan fortsætte. Ja, det kan han. Kommer ned på Bartos tække. Kom nu. Ja. Altså også et mandet spring, det der. Dobbelt sidelænder til en triple baglænder. Ja. Og nu begynder vi også sådan lige at fange publikum og fange den gode kurve, ikke også? Ja. Han er ved at ramme flow nu. Ja. Jeppe Krog. Yes. Jep, den er dejlig. Han er... Han er for fed. Han er for fed. I kan lige sige, mens vi hygger os over Jeppe Krogs karakter, der bliver streget ud, det er altså den laveste, fordi ligesom vi kan undre... Jeg har fik sådan et billede af sådan en skiløber, der sådan vælter ned af sådan et langt jæv. Den der kop, der bliver ved med at rejse sig op og bare rulle videre. Undskyld, Sondre. Jeg fik slet ikke set det spring. Det er så sgu meget godt, ikke? Ja. Yes. Ja. Det er tid til sidste springer i den her disciplin. Det er tid til Magnus Lindholmer. Kommer Magnus Lindholmer. Sidste skud. Oi! Kom så. Strak full out. Han vælger simpelthen lige at overgå sig selv. Den kan de godt poppe op. Yes. Hvorfor giver de ikke den? Ja, okay. 9, det er også et høj, det er også en høj karakter. 9, det er en rigtig høj karakter. Klart højeste karakter, der er blevet givet i den her disciplin indtil nu. Hvad skulle man gøre for at få et tital på den der?
måske, altså der kunne godt være lidt mere, lidt mere snoller i, i slutspringet. Ja, men det var, det var plateau. Jeg synes godt nok, den gik hurtigt. Det gik, jeg sad sådan lige og havde lyst til at se, havde lyst til at se tre runder mere, ja, men den fik vi ikke. Så er det Jeppe Krog, og det betyder godt nok. Vi har fået et masterscore på, og vi kan se, at, at vi har helt oppe i toppen. Han ligger, han ligger nummer 1. Det er Magnus Lindholmer. Vi har nummer 2. Det er Sondre Thorstein. Nummer 3. Mathias Morsing. Nummer 4. Jeppe Krog. Og det betyder, nu det er de fire, kan vi gøre det, som vi skal have med i finalen. De tre, der desværre ikke kommer med videre, det er de to, der ikke kommer med videre. Yes. Undskyld. Det er Johannes Sømød og Magnus Lauritsen. Hvilket også betyder, at vi holder... Det, der også sådan er lidt spændende nu, det er jo sådan, at vi, vi har en top 4. Ja. Vi har Magnus på førstepladsen, han ligger med 41 point. Vi har Sondre Thorstein, 39. Mathias Morsing med 37. Og så har vi fjerdemand Jeppe Krog med også 37. Det er, det er de point lige om lidt, så bliver de halveret. Og så er det de spring, de går med ind i finalen. Og det er jo, man sidder måske og tænker, at den godt kan være afgjort. Men den sidste disciplin, det er 12x12. Det er 12x12. Ja. Den er på ingen måde afgjort. De ligger ekstremt, de ligger jo ekstremt tæt. Og så man kan sige, at de point, de tager med ind i finalen, det er... Altså, det er en det er en enkelt dårlig landing, der skal til. Så er det forspring, så er det udlignet. Og det er jo virkelig her, at de ligesom skal være kreative. Og måske er det ikke nok at bare lave et enkelt spring, men man skal ligesom have gulvet så længe man kan. Og se, hvor længe man kan fortsætte med at lave noget, der... Det kan man sige. Altså, enten så skal man ind og lave en fed, lang combo, eller så skal man gå ind og sige... Jeg kan tyre en kanon. Ja. Så kan man også gøre det. Og nu så vi jo, at Morsing, han lå på tredjepladsen. Ja. Og han er jo blandt andet en af dem, der er kendt for at kan gå ind og lave en lang, sindssyg combo. Hvor han ikke selv ved, hvor han er henne, men alligevel forbliver på banen. Han kan blive ved, ja. Og han kan blive ved, ja. Og han kan blive ved. Ja. Det er fedt, at han, det er fedt, at han er kommet med i finalen nu her. Fordi han er sådan rigtig, en rigtig 12x12. Det er han nemlig. Mester, og han er også varm. Han er sådan den der Tour de France-rytter, som, er gået fra mellemgruppen på vej op til udbruddet nu her, hvor de sådan ligesom kan se, at han har fart på og, og kommer afsted nu her. Ja. Og, det bliver er han favorit? Se, han har, jeg synes, at Lindholm er favorit. Jeg synes også sådan i forhold til, hvad der er vist i løbet af konkurrencen, så har han også sådan givet de bedste en klog mand har jo engang sagt, at det er ikke over, før den fede dame har sunget. Så... Og I har allerede sunget 2 gange. Ja. Og jeg synes, jeg har sunget mange gange. Men jeg tør næsten ikke engang at sige noget, fordi at det er, de har alle sammen potentialet til at, at kunne gå med den. Ja. Det skal de fandme have. Ja. Altså man kan sige, vi har Jeppe Krog, som hiver den ene skøre ting op efter den anden. Altså kan virkelig sådan formå og altså sådan han er det er meget tydeligt sådan at se at han er virkelig sådan et legebarn. Ja. Altså sådan, jeg tror han bruger rigtig mange timer i springcenteret, hvor at han ikke kigger på hvad hvad man får høje karakterer i forskellige, men at han bare tænker sådan han gør hvad han bare, synes er fedt. Ja, lige præcis. Og det er jo også fedt at se at man kan altså der er flere måder at nå en finale på. Han laver stadig sindssyge spring, men går ind og laver noget fuldstændig andet på plateauet. Det må man sige. Ja. Det må man sige. Og det synes jeg egentlig, altså... Jeg synes, det er meget nice, fordi det viser også lidt, at face-off handler ikke kun om, at det skal være højere og vildere. Nej. At man kan... Den tekniske sværhed og snille er lige så meget altså sådan i fokus, som alt det andet er. Lige præcis. Der er nogen derude, der skal have en
en kæmpe high five og en tak, fordi I har lyst til at være med. Og det er, det er de partner, som, som er med på rejsen, som er med på at udvikle gymnastik, og som synes, at, at høje, vilde spring og, og leg, at det er noget, der skal hyldes. Vi har vores hovedsponsor, Chopard, som har været med i en del år nu, som, som står for at give, give vores gymnaster det fedeste tøj på. Det er altid en fornøjelse at komme forbi IKAST og, og komme forbi med en eller anden skør idé. Og så, så får man tit sådan en, jamen det... det skal vi nok lige prøve og se, om man kan lade sig gøre, og så får man alt, så får man en mail i næste uge, og så sådan, er det noget i den her stil her, I mener? Og så er det bare sådan, ja, lige præcis, kan vi få 40 stykker af det? Mega fedt, Chopard. Vi har redskaberne, som er med i dag, de er, de er fra P Redskaber. Det er samme historie. Vi kommer tit og med, med, nogle, med nogle skøre idéer. En... et godt eksempel, det er jo den her springrav, som vi kigger på. Vi startede med at have tykmotter sådan stablet oven på hinanden. Tre tykmotter stablet oven på hinanden, ja. Første gang vi var i Forum. Og så lagde vi en... den var, den var sådan her, tror jeg. Men sådan en softtop hen over de her tykmotter her. Ja. Fordi at vi, vi ville gerne, hvad kan man sige, give drengene muligheden for at... Og gå til grænsen, altså, og, og simpelthen at ikke, ikke lave, hvad kan man sige, uforsvarlige halsbræ, eller sådan dumme ting, men det her med sådan at, at lave et lidt blødere landingsområde, som, som man ikke slår sig helt så meget på. Det ville jo, altså sådan, jeg vil jo sige sådan helt generelt, så ville det, det, det ville jo være dejligt for gymnaster altid at kunne lande lidt blødere. Ja. Altså, det er bare, det er bare, det, det er bare noget bøv. Og skal sætte 400 scenebord op, hver gang, at man så skal lave gymnastik uden for sit springcenter. Men det, det vælger vi at gøre, fordi, at vi, fordi vi kun gør det en gang om året. Men vi kom så over til, til P Redskaber og sagde, vi har en drøm om at få lavet en mobil springgrav, som vi kan tage med til Forum, og som vi kan pakke ned, og som vi kan bruge. Og vi havde ingen idé om, hvordan... hvordan man laver et mobil springgrav. Det vi sådan hurtigt finder ud af, det er, at der er vildt meget sådan teknik i forhold til og ingeniørregninger og alt muligt, der skal laves, fordi at der er jo hvad kan man sige, der er jo luft, som skal forsvinde fra en landing, og samtidig så skal man ikke gå for langt ned, og man skal ikke, altså sådan, hvordan er det, man bygger sådan de rigtige faktorer, man skal... Ja, lige præcis, og hvordan skal lagene ligge i den her springgrav her. Ja. Og der fik vi testet en masse ting af, og var vildt spændte på, sådan, hvordan det ville være at lande i. Og, og der var det bare mega fedt at få det sat op og høre fra gymnasterne, at det var fuldstændig ligesom at være i en... Det var en drøm. Ja. Det kan jo også godt sådan ligesom for at fortælle, hvad det egentlig er. Så er det jo, en, det er jo et kæmpestort og pusligt badekar. Ja. Kan man jo egentlig godt kalde det. Ja, en stor udgave af den, du køber nede i Toys R Us. Yes. Ja. Og så er der kommet nogle pomfritter i, altså noget løs skum, ja, som er kommet i nogle poser. Og så ligger der en tyk måtte, og så ligger der den her bløde pude, som vi kan se her. Og hvis seerne ikke ved det, så er gulvet jo egentlig blevet hævet, som du også siger, Jesper. Ja. Med nogle scenebord, sådan så vi rammer den højde, som vi normalt har ude i... i vores træningshaller. Ja. Yes. Udover P Redskaber og Chopard, så har vi Fynske Bank med. Vi har Incon med, som er sådan en byggevirksomhed, som elsker gymnastik og som gerne vil hjælpe os med at få lavet det fedest mulige event. Og så til sidst, så er det virkelig også vigtigt at nævne alle vores partner efterskoler. Fordi det er virkelig noget, der giver mening.
er faktisk ikke sådan vanvittigt langt fra, fra det endelige opgør. Fra, 15 sekunder. Fra finalen. Og det står jo på den legendariske, den mytiske 12 gange 12'er. Kvadratet. Kvadratet med luft i. Det. Ja. Og det er jo altså Lindholmer, Sondre og Morsing og Jeppe Krog. En farlig cocktail. Hvem tænker I? Bliver toppen af kransekagen. Jeg tror det bliver vildt spændende at se om hvad dommerne de sådan belønner højst. Ja. Jeg tror vi kommer til at se to favoritter fra min side, vil jeg sige, sådan at det er Morsing og det er Lindhammer. Men jeg tror de kommer til at lave to vidt forskellige ting. Ja. Jeg tror vi kommer til at se en rigtig store skuespring fra Lindholmeren. Det er jo også, den er jo sådan lidt delt op i to. Fordi ja. Vi har jo Lindholmer, der skyder store skud. Ja. Og så har vi jo altså Jeppe og Morsing, som jeg synes klæder hinanden meget godt på deres stil i forhold til, hvordan de har tænkt sig at gøre tingene. Ja. Men vi havde jo sidste år, der kørte vi jo også noget, der mindede om det, vi skal tage i gang med. Ja. Og jeg synes måske lige, vi skal prøve at se, om vi ikke lige kan få en, en lille forsmag på, hvad der muligvis kommer til at ske. Ja. Der er fart på. Mine damer og herrer, vi startede 11. Nu er der 4 gymnaster tilbage. Det kunne vi ikke. Så kæmper om titlen. Den tager vi næste år. Det må blive en anden gang. Det, som I skal vide derude nu, det er, at vores fire finalister, de har 3 spring hver. De kommer til at gå i gang, hvad kan man sige, nedefra op. Det er Jeppe Krog, der kommer til at starte. Så har vi Morsing, så har vi Sondre, og så har vi Lindholmer. I kan hele tiden følge med nede her i bunden af skærmen. Så har de jo så også den her score med fra de tidligere discipliner. Det bliver spændende at se, om de får brug for de point. Jeg er faktisk utrolig spændt på at se, hvad Sondre vil lave på sin bane her. Ja, det er jeg virkelig også. Han er nok den, man har set mindst. Ja, det er jeg virkelig også spændt på. Kunne vi, om han kaster en mini-trampolin ind på den? Ja. Eller sådan et eller andet. Det ved jeg ikke, om man må. Det må man nok ikke. Nej, men der er jo et kantspring. Ja. Man laver en pragtfuld harp eller et eller andet. Ja. Inden vi så begynder at gå helt amok med gymnastikken, jeg bliver nødt til at sende et shout-out til det hår, som Morsingen render rundt med. Ja. Den røde farve, den står ekstra skarpt i det her lys her. Og det er også sådan en misundelsesværdig længde, den har ramt nu. Der er jo lidt Greve Fakwa over ham. Der er sådan lidt The Beatles-agtig. Ja, det er meget rødt. Det er meget rødt. Gymnasterne, de stod ude i hver deres hjørne før, og nu er der ligesom givet frit lejde til, at de kan gå ud, og så kan de selv bestemme, hvor de gerne vil angribe banen fra. Men første gymnaster, vi skal se, det er altså Jeppe Krog fra Norge, og han kommer her. Dobbelt sidelænder, whip back. Dobbelt. Øj, til en lækker kukuskia-landing. Ja, hvad kalder man den landing? Er det ikke sådan noget ninja-landing eller sådan noget? Hold 9-landing, er det ikke hold det, Jesper? Landing. Hold 9-landing. Det vidste jeg ikke. Hov, vi skal videre. Kommer en masse skruer nu her. Ja, han er varm, så er han varm. Det var første af fri. Så kommer Sondre. 2,5 skrue, whip back, dobbeltskrue. Rap og flik, når vi baglænder. Til en kommer Magnus. Dobbel. Øj. Sådan. Han kom godt hen og sagde til mig, Lindholm, at han var sgu meget nervøs for at skulle lave de der kantspring. Ja. Det er ikke noget, han har prøvet. Det er sjovt, at de alle sammen vælger at gøre det. Ja. Jeppe, han sidder selvfølgelig af på gulvet. Oh.
Jeg vil faktisk sige, det var sgu hårdt nok at lave en Sandtokraft dobbelt forlænder. Ja. Fra gulvet af. Ja, fra gulvet. Fra gulvet. Har vi Morsing, der kommer her? Der har vi Morsing igen. Skruehelvede. 3,5 skrue. Ej, det er fuldstændig sindssygt. Det er fandme ærgerligt. Står han fuserne der? Det håber jeg, kan gøre. Sondre, dobbelt sidelænder. Dobbelt skrue. Ikke så traditionelt den her gang. Lidt mere freestyle over ja. Den nu her. Vi skal have publikum til at give dem noget mere. Magnus. Som strakt. Ja, tak. Jeg tror måske godt, Magnus kunne lægge op til noget, der var lidt vildere. Ja. Nu skal vi til det. Vi skal til finalen. Hvad er der kom en miller? Ja. Og nu er det nu, det gælder. Ja. Og ja, det er vigtigt jeg tror simpelthen, at det det var simpelthen one touch, det der. Ja. Jeg tror måske, at jeg kom til at kommentere det lidt som om, at vi var i gang med den. De gjorde det jo super godt. Altså det var som om at de næsten gjorde det godt nok, men der var også altså der var sådan en lille sådan mavefornemmelse sådan at det her en finale vi er i gang med. Ja. Det viser sig så at det er finalen som vi skal i gang med ja. Nu. Okay. Nu kører. Så nu kører det. Skal vi vist heller ikke til at trække længere. Vi skal til at i gang med første runde. Mine damer og herrer, lav lidt larm. Det er jo spændende det her. Kommer han altså. Der kommer Norman. Den norske lejebarn. Jeg begynder altså stille og roligt at få følelser for den dreng her. Ja, det gør jeg virkelig også. Høj, Barani Whip. Hele skruen. Ja, han fortsætter. Han bliver ved. Han bliver ved. Der er jo ikke... Yeah. Ej, hvor er det fedt. Så er vi altså i gang med finalen. Det er en dreng. Oh. Ja, det er en fucking dreng. Morsen, du må godt holde dig klar. Hvad sagde dommerne til den her? Der kommer et par syvtaller. Vi er enige. Det kan godt blive vildere. Det er fordi, der skal være mere. Ja, det kan godt blive der bliver nødt til at være mere, vi kan dele ud af der. Ja, jeg havde givet den 7,5. Ja, det kan man bare ikke her. Morsing. 2,5 skrue. Til trippel skrue. Han bliver ved med at snore. Han bliver ved. Er det Inception? Og der var også lidt... Det er en hold lige snoller. Ja. Det er som om, at han giver lige en lille hilsen til Jeppe Krå. Ja. Han siger, at jeg så dig. Jeg kan godt lige sætte to skruer mere på. Ja. Men til dem. Der er de lidt mere uenige, faktisk. 8, ja. 6 og 7. Det er en bedre end det ligger ham på en førsteplads. Ja. Det ligger ham på en førsteplads. Lige nu på anden plads i konkurrencen. Det er der er også noget fedt i folk, der bare kan skrue. Han kommer diagonal. Ja, den yes, er blevet, den der. Dobbeltstræk. Ja, det er sgu hederligt. Altså, lad os skille benet om straks. Gange. Som jeg personligt er meget stor fan af. Det er sgu et lækkert spring. Det kan, jeg har et kompliceret forhold til det spring. Har du det? Ja. Man kan begynde at proppe skruer ind i den, så... Yes. Lars DK, og det er fordi, du aldrig selv lærer at lave springet. Ja, jeg tror også, der er sådan lidt i, hvordan man splitter de ben der, og man også kan strække sine tær og sådan noget. Ja. Det er altså... Den kender vi, den der! Ja, kom nu! Og så kom så og slut ordentligt af. Sådan der! Sådan, din nummer. Kan du prøve at sætte et ord på, hvordan det er at lave mange dobbelt baglænder efter hinanden på den der, Rasmus? Det er lækkert. Hvorfor kan man på den her bane her? Hvorfor ser man det ikke andre steder? Er det fordi, at den er... Jeg tror lige så godt, at man kunne andre steder. Ja. Men jeg tror, altså nu sådan en som Magnus, han har aldrig prøvet at lave dobbelt afsæt. Ja. Så jeg tror, hvis man ikke har prøvet det før, ja. så er det meget tvivlsomt at vide, hvad det er for et afsæt, der kommer. Fordi det er lidt et andet afsæt, man får. Og vi kan jo lige se her, efter første ud af tre runder, så har... feltet spidset lidt mere til, hvis vi kan kalde det det. Ja. Der er komprimeret lidt. Ja. Ja. Det er stadigvæk Magnus Lindholmer, der er i spidsen, men han kom faktisk under 2 point mellem nummer 1 og 4 lige nu. Runde. Nu kører Jeppe igen. Yes! Lige præcis! Det var ham, der skulle gøre det. Og det er jo det, man også kan vælge at gå ind og gøre, ikke også?
Altså, jeg fik jo, jeg vil ærlig indrømme, jeg fik sagt inde i opvarmningshallen, at der er ikke nogen, der kommer til at lave triple i aften på 12x12. Prøv lige at se det der. Men det er fedt. Ja. Og så går han ind og gør det. Ja. Det er sgu, det er fedt. Ja. Det betyder så nu, at det er tid til Mathias Morsen. Han står dernede. Jeg kan mærke, at jeg har sådan en lille smule sådan rummen i maven lige nu. Morsen gør sig klar. Også fordi man ved bare... Det, Jeg vil gerne vide med, at han bruger hele banen. Svært. På sin, svært at spørge, hvad det kommer nu. Der er meget udstræk i her. Åh, ja. Oh, det er sådan, det er sådan, det er sådan, det er sådan. Kunne han have valgt at køre videre på den der? Jeg er ikke helt sikker på, om han sådan er helt sådan helt sikker på. Det er lidt sådan, han giver den op. Altså, han kører ud af en 3,5 skrue. Jamen, ja. Det er vanvittigt. Det er også svært. Det er, ja. Det er meget svært. Det er også ja, det er high risk. Så kommer Sonder, som valgte at køre sådan meget traditionelt i første runde. Kommer lidt mere freestyle her, på drengen nu her. Han er helt ude i kanten der. Så stå! Det er udmærket. Det er... Men de der evighedskombier, skal der lidt mere varieret? Skal der mere gnist i? Lidt mere krydderi, så jeg helt op og dinge på den. Det ser det også lidt ud til med dommerne. Ja. Jeppe Krog ligger godt nok ret stor afstand til de to andre indtil videre på denne her runde. Se om den unge Lindholm, og han vælger han skal op og, han skal op og ramme 7 point. Ja. Og skal gas på. Den er jeg glad for, den der. Det var en høj landing. Ja. En rigtig, rigtig den høj kan, landing. Den kan kun få én karakter, den der. Ja. Jeg kan godt blive i tvivl, om de kommer helt op på den der. Ja. 7, 8, 9 og 9. Ja, det kan godt være, det var mig, der bliver lidt ivrig der, men jeg synes bare, at det er helt sindssygt. Han ligger sig også. Han ligger sig der. De sidste 4 spring, vi skal til nu her, det ligger ret tæt i forhold til toppen, så vidt jeg lige kan se. Jeppe Krog ligger på anden pladsen lige nu her. Magnus fører stadigvæk. Men man har ikke et eller andet til tredje omgang. 2 point imellem de to øverste. Og det bliver den afgørende runde. Og vi skal det er spændende at se, om Magnus han kan holde. Lad os lige starte den her rigtig godt. Jeg tror, han bliver rigtig spændende det her. Jeg tror, han tager. Jeppe Krog, han ligger nummer 2. Ja. Han skal lave noget stort nu. Kom så. Double out. Til en dobbelt baglænder. Kom så. Og så kom så. Med det snoller kom nu. Så. Ja, ja, ja. Ja, da! Ja, det er fedt nok. Det er fedt. Det er altså mega fedt. Man kan se, at han tager nogle beslutninger i løbet af det der spring der. Ja, det kan man. Og han tager gode beslutninger. Det er mega fedt. Det skal belønnes. Fuck det, der kan være en fulind. Ja. Det kan godt være en fulind. Det skal belønnes. Omstillingsparat samfundsborger, og det er det, vi har brug for i dagens Danmark. Ja. Jeg laver en hofte på et salto. Jeg sætter en halv skrue på. Lad Ja. Ja, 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 ja. Det er sgu egentlig en fair karakter. Er vi ude i, at hvis Magnus han bare kører den safe, så burde der være nok at give af. Men han holder nok ikke øje med scoreboardet. Nej, det håber jeg. Vi kan se, at Morsing kan kun komme op på en anden plads lige nu. Han ligger med 29-25 og skal... Double out. Øj, det ser dejligt ud. Yes! Ja. ekstra juice. Ja, det er altså det er virkelig virkelig en god måde at sige tak for i aften. Ja. Mega mega fed afslutning af Morsing. Ja. Og dejligt at se at det lykkes for ham til sidst her. Ja, helt vildt. Det er virkelig fortjent. Jamen så lad os se hvad I har til os. Noget lige et par minutter i supertraktoren herude til ren 9'er. Ja. Og det kan jo altså det bringer ham jo ind i podiet. Ja, det gør det. Podiepladserne. Okay. Næste mand vi har, det er Sondre. Vi kan se, at Sondre han skal helt op og stå på den.
Han kører altså diagonal, og de andre har valgt at komme lige ind på. Ja. Kom så, Sondre. Double strike. Oh, double out. Ja. Der skulle nok have været lidt mere på. Der skulle have været lidt mere på. Der skulle have været lidt mere på. Ja, det er der. Han leverer den, ikke? Ja. Yes. Og nu er det jo rosinen i pølseenden. Er vi klar? Det må man sige. Magnus Lindholmer. Han kan ikke slappe helt af. Han skal ind og lave et godt spring. Ja. Han skal ind og lande på benene. Han har ikke råd til at kikse. Det her, det bliver virkelig, virkelig, virkelig spændende at se. Ja. Kigger op på scoreboardet. Men vi mangler en. Vi mangler en. Og så får vi afgjort kampen om face-off. Gør det nu ordentligt. Ja. Kom så. Kom så, Lindholmer. Lima, han lægger op til et ud af ting, ud af store ting. Ja. Ja. Skal vi se en dobbelt strakt? Araber dobbelt strakt. Whip. Shit. Han kikser. Det her gør det jo virkelig, virkelig, virkelig spændende. Det gør det. Det er en skam, mand. Han kommer desværre for tæt på kanten, ja. Kommer altså ud af en dobbelt strakt. På noget, der minder om... Men det betyder faktisk... mange meter bane. Det betyder faktisk, at den norske gut, som jeg i løbet af de næste par timer har udviklet følelser for, Jeppe Havgrøn, godt kan gå herfra med en stor check. Ja. Ja. Det tror jeg. Den er jo ikke så meget værd i Norge, men så må han jo brænde den af i Danmark. Nej, hvor er det spændende det her. Og så får vi afgjort, hvem der er vinder af Face-Off Individuals 2021. Det er meget spændende. Det er... Alright, dommer, er I klar? Okay. Jeg tror, vi dommerne sidder og regner også. 2, 1, op med dem. 3, 4, 3. Så vinder Jeppe. Ja. Det bliver Jeppe. Så betyder det, at Jeppe Krogh er vinderne. Jeppe Krogh er simpelthen som træer. Ja. I forhold til det der, og vores vinder er Face-Off. Ja, vi skal have en hånd. Det er så fedt. 2021, det er Jeppe Krogh. Jeppe Henning Krogh. Man kan finde ham på Instagram som Jeppe Gryn. Er det ikke rigtigt? Det er rigtigt. Jeppe Gryn. Det er rigtigt. Det er simpelthen rigtigt. Det er... Jeg synes, han leverer en kanon konkurrence. Han lever op til Face-Off. Logo, og han viser stor alsidighed, må man sige. Det gør han. Det gør han. Han går ind og laver de helt store, de helt store spring med helt høj sværhed. Og så har han også de her elementer, hvor han sådan virkelig sådan hvor han virkelig kan lege med tingene. Ja. Og så synes jeg sådan specielt hans sidste heat her i finalen, hvor det, han bare jammer op i hovedet. Ja, han er også bedst her jo. Han er klart bedst på 12-12'er. Ja. I sidste disciplin her. Ja. Ja. Jeg talte med ham inden konkurrencen startede, og der håbede han egentlig bare at nå til plateauet. Ja. Og det er måske også lidt fordi at han har sine styrker i de sidste to discipliner her. Ja. Ja. Mega stærk. Jeppe Krogh, han går hjem med en check på 20.000 danske kroner. Ja. Magnus, det er jo dobblet op for sidst. Ja. Vi snakkede faktisk lidt om sådan, hvor meget var det egentlig, vi gav sidst. Ja. Og så var jeg sådan, ej, vi skal i hvert fald give noget mere. Ja. Og så er jeg sådan, så vi ville være på den sikre side. Ja, men det har også været traditionen, at den altid er blevet... Det skal altid blive vildere. Ja, ja. Det skal altid blive lidt vildere. Ja. Og jeg synes, at 20.000 kroner, det skal man have som champ af Face-Off Individuals. Ja. Magnus Lindholmer, han går hjem med 5.000 kroner. Ja. Og så har vi... Ej, ved du hvad? Det er helt forkert af mig at sige. Magnus, han kommer på en tredje plads. Ja. Og vi har Sondre på en anden plads. Sondre, han går hjem med 10.000. Nordmændene, de... Og Magnus, han går hjem med 5.000 kroner. Ja. Ja. Dobbelt norsk. Det er nærmest ligesom at være til et NM i... Men det er jo sådan historisk set i Face-Off. Så er det jo fedt.
fordi at Norge har været sådan lidt en blandet postbolcher. Jeg synes, det er så, jeg synes, det er fucking nice. Det er mega fedt. At de lige går og ind og viser. Og jeg synes også, at, at man kan måske også sende en high five til norsk gymnastik generelt. Mm. De har haft et ry for at være et land, hvor man kun kunne springe forlæns. Ja. Det, jeg synes i hvert fald, at de går ind og, og beviser det modsatte i dag. Ja. Det kan godt være, at der lige er en, der skal sige til ham, at det nok ikke er en hylde, han skal sætte den på. Den, nej, pokal, han den, har er, den er lavet i massiv, af en anden verden. Pureste marmor. Stål. Ja. Ja, massiv stål. Ja. Ja. Jeg synes egentlig også godt, inden vi smutter sådan helt, fordi det har jeg jo også lidt et skifte i, at det har jo meget været en dansk konkurrence, mm. hvor danskerne har domineret det her. Og nu er der faktisk to norske gutter, der lægger sig i spidsen, og det gør jo også, at konkurrencen i morgen bliver ekstra spændende, fordi vi ved, at der er individualister på holdet til at hive den, hive den afsted. Ja. Ja, og altså hvis vi sådan skal hvis vi sådan lige skal gå det igennem, så har vi Jeppe i toppen. Sondre bliver nummer 2, Magnus nummer 3, Mathias Morsing nummer 4, Johannes Sømod nummer 5, Magnus Lauritsen nummer 6, Tom nummer 7, Mads Rytter nummer 8 og Mads Lykke nummer 9, Didrik nummer 10 og så har vi til sidst David Erbs. Jeg glæder mig til at komme ud og give de her gutter en kæmpe stor high five, fordi at jeg synes de gjorde det. Ja, de har fandme gjort det godt. Der bliver lavet fejl under konkurrencen. Der bliver virkelig, virkelig også lavet ting, som er som giver sådan en sug helt ind i maven. Ja. Og jeg synes at det er mega fedt. Og at være sådan på en eller anden måde sådan lidt tilbage. Vi har godt nok holdt en lang pause, og det har gymnasterne også. Og jeg tager hatten af for det, de går ind og leverer i dag. Det synes jeg virkelig er imponerende. Ja, det er højt niveau. Det må man sige. Og vi snakkede jo også om, inden at vi startede med livestreamen her, med at i forhold til det EM i teamgym, der har været, hvor der var nogle grimme skader, og der er også nogle håndboldkvinder, hvor der ryger et korsbånd hist og pist, så har det været fedt at se, at de her gymnaster kan levere på højeste niveau, uden at slå sig. Ja. Det er også et tegn på, at der bliver truffet nogle voksenbeslutninger i en kontekst, hvor der skal underholdes. Ja. Det er fedt at se, og også sådan et hey, vi kan godt i forhold til gymnastikken. Mm. Specielt når man også ved, hvor let det er at lade sig rive med, når man står derinde. Jeg har aldrig prøvet det, men jeg vil helt sikkert ikke være særlig god til at styre det der. Ja. Det var første konkurrence. Det var Face Off Individuals 2021. Jeppe Krog løb sejren. I morgen, venner, der skal vi i ilden igen. Der har vi Face Off Crew på programmet. Vi kommer til at stå her igen. Jeg glæder mig helt vildt. Det gør jeg selv også. Og hvor bliver det fedt, at det er med et fyldt Forum Horsens. Det bliver mega fedt. Det kan vi godt lide klare, inden vi skal tilbage i hulen se. Igen. Det vil man gerne se. Ja, det vil vi rigtig gerne se. Hvis det er sådan, at du ikke har billetter til i morgen, så kan vi på det varmeste anbefale at hoppe ind og se livestream igen. Del det med alle dem, som du tror også kunne have interesse i det. Vi vil gerne sige tusind tak for i aften. Tak til alle vores partnere, fordi I er med på rejsen. Det betyder det hele for os. Kan I have en rigtig god aften, og så ses vi forhåbentlig i morgen.